da se, at så mange har lukket op, på trods af alt muligt, der foregår i den store hvide verden. Vi har lavet mellemrum, men hvis I har lyst, så må I gerne rykke tættere, eller længere frem, eller hvad det er. Vi er ikke sådan forskrækket over, at vi kommer hinanden ved, men dejligt, ja. Jeg har jo været så heldig, eller vi har i vores team, vi er jo tre, Rikke er hende, der har inviteret på begivenheden. Hun kunne ikke være her i dag, så hun var med i går i Aalborg, men så er det Søja og Isolde. Vi er søstre, så vi har glædet os sindssygt meget til, Christine, hun skulle komme. Jeg har fulgt Christine i rigtig mange år, så som jeg sagde i går, så har jeg kendt hende meget længere, end hun har kendt mig. Ja. Så derfor så jeg synes bare, jeg er så stolt over, at du vil komme her for vores skyld, eller for os alle sammen, alle sammen skyld. Vi har taget sådan lidt med, så I kan sådan se og dufte efter workshoppen, men ellers så er det meningen, tror jeg, at vi kører sådan lidt på, og så er der en pause til tisning og sådan, men ellers så bliver vi her lidt bagefter, i hvert fald Søja og jeg. Du har en lidt længere tur med Molslinjen. Ja. Det er rigtigt. Så velkommen til, og tak fordi I kom. Tak. Nu er vi helt stille. Det er sådan lidt surrealistisk, at der er den der meters afstand, men hvis I nyder det, så er det fint nok med mig. Velkommen. Det er sådan en helt klassisk begynder olieworkshop. Hvor mange af jer kender olierne i forvejen? Sådan lidt. Ja, okay. Og er der nogen, der slet ikke kender olierne og bare har forvildet her så ind? Ja, okay, fedt. Godt. Så vi tager det sådan helt fra scratch, og I må gerne stille alle de spørgsmål, I vil. Jeg kan sagtens rumme spørgsmål. Jeg er ikke den der lærer, der bliver sur over, man rækker fingeren op. Hvis jeg overser jer, så sæt lige lyd på, så jeg virkelig får hørt jeres spørgsmål. Vi holder en pause om halvanden times tid, tænker jeg. Og så fortsætter vi igen, og så slutter vi der omkring kl. 17. Jeg vil lige se, hvor mange spørgsmål I har. Fordi hvis I er sådan lidt hemmelige, stille typer, så kan det være, at jeg lukker lidt før, og så kan I komme op til bordet og snakke, hvis det er nemmere. Det er sådan lidt, jeg er ved at lade Jylland kende. Jeg synes, Aarhus, der snakker man faktisk en del. Men nu ved jeg jo ikke, om Hinnerup er noget helt andet, eller om I kommer fra Aarhus, eller hvordan. Det ser vi lige til. I Aalborg ville de hellere i går snakke op ved bordene, så det ser vi til, hvordan I er. Umiddelbart mærker jeg sådan lidt mere ud af bussens stemning, men det ser vi, hvordan det lander. Min mand er med, og også min yngste datter Bella, og Mads han optager mig, og så plejer vi at komme dagen på YouTube, sådan så I enten kan gense noget af det, I ikke lige fik hørt, eller bare nogle af alle de andre workshops. Det er jo ikke os alle, der kan være på samme tid alle steder, så det er så fedt, at når jeg er ude, og jeg har mascara på, så optager vi der for lidt ekstra ud af det. Så lad være med at komme op foran kameraet, hvis I ikke vil på YouTube, fordi så ender I der. I må meget gerne komme op og dufte, og pigerne har også, altså det er jo nærmest en lille butik, de har gang i derovre, så I skal endelig ikke holde jer tilbage. Jeg sender lidt olie rundt, og jeg har altid intentionen om at styre mig, og den går altid galt, så jeg ender med, at I har fået duftet til 5-10 olier, når vi er færdige. Hvis I føler, at nu er I sådan lidt overvældet og har fået nok, så sender I den bare videre og smiler lidt. Men hver eneste olie vil være i lokalet, så hver eneste olie vil faktisk tale til jer og gå ind i jeres system og egentlig skabe en lille revolution. Så det er jo sådan meget på en søndag at få 10 revolutioner på én gang, men det kan jeg godt lide, at I går hjem lidt halvbimlende og tænker, hvad skete der egentlig? Jeg plejer at lægge ud med at sige, at når jeg taler sundhed og sygdom, som jeg kommer til i dag, så skal I huske, at jeg ikke er læge. Og I skal huske, at Sundhedsstyrelsen er virkelig på dupperne lige pt. Man må faktisk ikke tale om C-vitamin eller noget som helst på de sociale medier. I dag kan jeg jo sige, hvad jeg vil, og så kan vi klippe det ud. Så hvis jeg bliver for ærlig, så plejer vi bare lige at huske at klippe det ud. Men der er mange regler omkring sundhed og sygdom, og det her er egentlig bare et eventyr, som jeg fortæller jer. Og så skal I vurdere, hvad har I lyst til at gøre, når I kommer hjem. Og jeg skal også sige til jer, at I har ansvaret for jeres egen sundhed, som om at I ikke ved det. Så er det sådan, det er. Så jeg må godt sige, hvad jeg selv gør, og hvordan jeg bruger olierne i min familie. Jeg må bare ikke sige, at den olie, den har helbredt X, Y eller Z. Så det øver jeg mig på ikke at sige, og så kommer jeg alligevel til at nævne lidt en gang imellem. Så nu ved I det. Men hvis jeg skal sådan starte med de her olier. Det, der er fælles for dem, det er, at de arbejder på en meget høj frekvens. Jeg har arbejdet som spirituel mentor i 13-14 år nu, og det har altid handlet om
I starten handlede det om vibration. Det var meget inspireret af Abraham Hicks. Så begyndte det at hedde mere energi, fordi jeg blev meget interesseret i body og stress og arbejdet. Jeg ved ikke, om I kender Bengt, der har lavet body og stress. Jeg lavede meget arbejde med ham. Jeg begyndte sådan at interessere mig for kroppen. Det lyder, som om jeg ikke interesserede mig for den før. Det gjorde jeg ikke. Jeg voksede op i en meget akademisk familie, hvor hovedet var det, der talte. Det var det, man blev målt og vejet på. Kroppen var sådan lidt en gene, man var nødt til at dele med. Og jeg har lært allerede fra helt lille barn, at det der med at tisse, man kan sagtens holde sig 7 timer, fordi så sparer man tid-agtigt. Så krop har været en stor udfordring for mig. Det var først, da jeg blev mor faktisk, eller i virkeligheden, da jeg blev gravid som 25-årig, at kroppen virkelig begyndte at være mærkelig og bule. Og altså, selve min første fødsel var sådan, oh my god, jeg har en krop. Så mine børn har ligesom alle tre lært mig, at den er egentlig fin nok. Og nu elsker jeg min krop og har lært at være i den og bo i den, men det var bestemt ikke sådan, jeg voksede op. Så olierne taler meget til jeres krop, men i høj grad også til jeres sind, altså jeres mindset og jeres hoved. Og så også jeres ånd eller sjæl, eller hvad vi skal vælge at kalde det. Og det hele er energi. Så krop, sind og ånd har virkelig interesseret mig i min karriere som spirituel mentor. Og olierne er blevet sådan mit nye team, der bare virkelig går ind og løfter, så jeg ikke skal ind og løfte hver enkelt, men jeg kan sige oregano, og så skriver de til mig nu efter, fedt mand, jeg er videre, hvad skal vi nu, agtigt. Hvor jeg før skulle sidde og sige, hvad bliver du ked af, og hvornår mærkede du det, og hvordan gør vi lige det. Jeg ved, mange af jer er psykoterapeuter, er det ikke rigtigt, eller nogen af jer er. Så den fase har jeg også været igennem. Jeg blev ikke uddannet psykoterapeut, men jeg var i et år i et gestaltforløb i Tokkerup Hegn ved Holte og blev sat i en cirkel. Der var jeg også lige blevet mor til Alvia, mit andet barn. Og det var en kæmpe oplevelse for mig, at når andre snakkede, så blev jeg irriteret og fik hovedpine. Det er det der med, at når man ikke kan mærke sine følelser, så må man lægge dem i hovedet eller gøre et eller andet. Så der lærte jeg virkelig sådan det her med, at vi påvirker hinanden, vi spejler hinanden, og følelser er jeg nødt til at rumme på et eller andet plan. Og også det er olierne geniale til, det skal jeg fortælle jer om, hvordan I kan bruge dem der. Så hvis I, jeg tror næsten I alle sammen, er sådan lidt i redderrollen. Det er sådan i hvert fald min fornemmelse. Nogle af jer er måske virkelig redder, så psykoterapeuterne, I er virkelig redder. Forstår I, hvad jeg mener, når jeg siger det? Og så er der nogen af jer, jeg ved ikke, hvad I er, om I er skolelærer eller sygeplejersker, eller nogle gange har jeg også en stewardesse eller to, og andre gange har jeg bare mødre, eller meget entusiastiske store søstre, der ligesom har skulle tage sig af hele familien. Så er der nogen, der slet ikke resonerer med redderrollen? Ja, du gør ikke. Er det fordi, du ikke sådan har beskæftiget dig meget med det? Eller? Jeg er bare jurist. Du er bare jurist? Men det kan godt være. Det er også en form for redder, ikke? Ja. Det tænker jeg, den... Der tænker jeg måske lidt, at jeg forstår. Ja, så redder, hvis jeg lige skal gå lidt mere ind i det, hvis vi har dramatrekanten, den kan I google, når I kommer hjem. Så redderen er den, der hele tiden skal tage sig af andre. Og når de bliver stresset, så tager de overansvar. Og de prøver at løse ting og løfte ting. Du nikker lidt, kan ja, jeg se. Ja, okay, godt. Ofrene, det er dem, der frelægger sig ansvar. Så det er dem, der ikke rigtig kan finde ud af at tage ansvar, og nogle af dem gider faktisk slet ikke, fordi de nyder lidt, der er nogen, der hele tiden vil redde dem. Og så er der krænkeren, det er den der type, som gør noget mod nogen. Og så kan man cykle rundt i det der drama, så krænkeren krænker et offer, redderen redder offer. I virkeligheden ender alle tre som ofre, og formår ikke at tage 100% ansvar og køre det der drama igennem. Jura i sig selv er dramatrikanter. Det kan du også godt høre, ikke? Nogen har krænket nogen, og det skal de ligesom i retten for. Ja, præcis. Så du har flyttet en del med det, du er bare ikke lige helt klar over det. Det er jo meget fint. Det var ellers en god historie. Jeg er bare jurist. Ja. Ja. Da du snakkede om den der redder og kurs, andet, ja, jeg kan godt. Ja, fedt. Så hele jeres selvudviklingsrejse handler egentlig om at komme ud af det drama der. I blev født ind i et drama, hvis I var ligesom de fleste, endte der og fik en eller anden defineret, udefineret rolle. Nu handler det om at komme ud af det drama. Uden for dramatrikanten, der tager man ansvar. Så ligegyldigt hvad der sker i ens liv, så kigger man på, hvad skete der? Hvordan føles det? Og så lynhurtigt, hvordan kan jeg gøre noget andet en anden gang? Og ikke,
hvorfor er det synd for mig, eller hvem er den dumme, men hvad kan jeg lære? Hvad skulle jeg lære? Hvorfor skulle det ske, og hvordan gør jeg noget andet? Og selvom jeg måske har hørt det her 40.000 gange, og har læst bøger om det, så mind jeg selv om, når I ender i en dramatrekant, nu gjorde jeg det lige igen, og så mind jeg selv om at gå ud af dramaet og prøve at lande i den der helhed, som egentlig er hele pointen med at være her, at vi lever fra helhed. Olierne er geniale til helhed. De går slet ikke med ind i dramatrekanten med jer. De lader støje og rode rundt derinde, og når I så er halv eller helt forslået, så kan I bruge olierne. Så begynder de at hive jer tilbage til homeostase, kalder man det på et fint ord. Det betyder egentlig bare indre balance. Når der er indre balance inde i os, så vil vi tiltrække en ydre balance udad til. Så uanset om noget er godt eller skidt, så vil vi opleve det som værende læring eller hyggeligt alligevel. Og det er sådan et ret fedt sted at lande. Og I er jo ret unge alle sammen, selvom I ikke synes det måske. Men det er tidligt i livet at kunne tage en søndagssnak om helhed. Det er i hvert fald super fedt. Mange af os, de fleste af os, bruger liv efter liv efter liv og ender sådan fuldstændig at gentage alle de her dramaer. Så vi kan bruge olierne til at skabe balance inden i os og uden for os, og så kan vi bruge dem til at hæve vores frekvens. Så det vil sige, I er her i jeres liv nogle dage, så er I helt på toppen, fordi der er sket et eller andet godt. Andre dage er I mega påvirket over et eller andet irriterende. Olierne hiver jer op igen, og det betyder ikke, at I er på toppen konstant, men det betyder, at jeres dårlige dage er bare sådan generelt gode. Og jeres rigtig gode dage, de er sådan virkelig lykkeboblende, begejstrende, så I får ikke den der nedtur under linjen, der handler om alt det her negativitet af alle mulige forskellige retninger. Så menneskets celler ligner meget planternes celler, og hele pointen med at bruge planteriget er egentlig at lande i den her homeostase. Uden at snakke, uden at sige så meget, altså det er egentlig bare at tie stille og tage en olie. Og det var sådan det, jeg bad om i mange år, 3 år, da jeg var, kunne mærke, at jeg var ved at være lidt færdig med hende, der laver selvudvikling og har hold, hvor folk kommer med alle deres problemer og udfordringer. Nu vil jeg egentlig bare gerne hjælpe, og hvordan gør man lige det? Så jeg sendte ønsket afsted til universet. Jeg vil rigtig gerne berige og hjælpe. Jeg magter ikke mere nu at være sådan på gulvet. Og jeg vidste ikke, hvordan det skulle ske. Min egen tanke var, at jeg ville skrive et par bøger mere, og at de ville gå verden rundt, og at jeg kunne sidde sådan helt op på øverste etage i et tårn, ligesom Rapunzel. Og så skulle ingen snakke til mig, men de kunne godt købe en bog. Agtigt. Og når man har det sådan, så har man været i redderrollen for længe. Så er man udkørt og træt, og man fantaserer udelukkende om, alle skal tie stille, jeg skal på et klosterophold nede i Syditalien, der skal ikke være internet, og der skal kun komme en dame og lige pift med lidt lavendel hver 3. time, og sige, nu er der mad igen, agtigt. Ikke? Det er fordi, man har simpelthen overskredet sine grænser og reddet for mange gange i virkeligheden. Så sådan fik jeg det også. Og universet taler så til os, vi har sendt det her ønske afsted. Og jeg er vant til nu efterhånden, at jeg ikke har løsningen på det, så jeg går aldrig ind i hvordan og laver strategiplaner og mål og delmål og yada yada. Jeg siger, at det er det, jeg gerne vil. Så blev jeg inviteret til en workshop om essentielle olier, og jeg hørte, at det også involverede network marketing, og jeg var sådan, kæft, har man hørt en loppegø? Altså, nu bliver det virkelig halvpinligt for alle, ikke? Så jeg mødte op 1. maj sidste år, og Elena Brower stod sådan helt skøn fra Manhattan, yogalærerinde, og havde kjole på, og hun sagde, at jeg underviser altid yoga i kjole. Og så tænkte jeg, gud, dig elsker jeg allerede. Kender I ikke det, man møder nogen, og de siger et eller andet, halv eller helt ligegyldigt, man kan bare mærke, det her, det bliver dig og mig for evigt, alfredagtigt. Og sådan havde jeg det med Elena. Og da vi så havde den der runde med, hvorfor er du her i dag, så sagde jeg, jamen, det er sådan lidt vildt, men jeg synes egentlig, at network marketing, det er vildt plat, og det er for tabere, og jeg havde egentlig bare lyst til at lige få bekræftet, at det er det. Og så smilte hun bare på den der yoga-måde, og nice that you're here, og jeg tænkte sådan, oh my god. Og så sendte hun en olie rundt, og vi fik at vide, at vi bare skulle dufte, men jeg fik sådan lige smurt den i nakken, fordi jeg lige skulle prøve, hvordan den var. Og lige pludselig begyndte olierne bare at vokse på mig, så jeg følte, at jeg havde været i den her puppe, og nu sad jeg sådan i fuld sommerfuld kostume og tænkte sådan, shit, kan de andre se det-agtigt? Og ligesom nu, mine kinder blusser, det gør de, når jeg er på. Sådan havde jeg det der i cirklen. Og rejsen har jo kun varet lidt over, det er jo 1½ år nu,
Og det har virkelig ændret mit liv, og det lyder som sådan en tv-shop-reklame, men det er det, olierne kan. De går ind og kigger på cellerne der, hvor der er ubalancer, og så skaber de tomrum. Og tomrum er noget af det, jeg er blevet mester i forbindelse med mit arbejde som spirituel lærerinde. Men de fleste mennesker kan faktisk ikke lide tomrum. De fleste af os fylder vores liv fuldstændig til kanten. Vi har ikke tid, vi har ikke plads. Mange af os har også crap i bokset og hos vores forældre. Og når vi føler, at nu fylder vi for meget, så køber vi et sommerhus eller en carport eller et eller andet. Vi prøver hele tiden på at få mere tid, mere plads, mere energi. Nogle vil også have flere penge og mere kærlighed og alt muligt. Men det er sådan en mærkelig følelse af ikke at kunne rumme mere og samtidig bede om en masse mere. Kender I det? Space. Og olierne, de går ind og lige så stille skræller af, sådan så I faktisk får rum og plads, energetisk og også inde i jer. Og den nye plads er så op til jer at finde ud af, hvordan vil I udfylde den? Hvordan skal den ligesom berige jeres liv? Og hvis I er sådan nogle typer, der aldrig rigtig har stillet jer selv det spørgsmål, så kan det være, at I kommer i endnu en meningskrise om, shit, hvad vil jeg så? Og så skal man sådan lige gå den rejse igennem. Så i mange år, min spirituelle rejse startede med Feng Shui. Jeg var i USA og uddannede mig hos Tara Catherine Collins, jeg ved ikke, om I kender. Meget vis dame. Feng Shui, det var, der tænkte jeg sådan, jeg skal ikke lave andet resten af mit liv. Bare sådan sørge for, at folk bor pænt og rent og godt. Jeg er jomfru og stjernetegn, og synes, alle fortjener en ordentlig, ren bolig. Organiseret bolig, en opryttelig bolig. Men det Feng Shui lærte mig, det var, at vi skal virkelig skralde hjemmet ned til ting, vi kun elsker, og så skal vi skabe space. Space i kommoden, space i hylden, space i kalenderen, space sådan all over. Og det kæmpede jeg, føler jeg har lyst til at sige med, i mange år med mine kunder, fordi de kunne ikke give slip. Så selvom vi fik fjernet noget, så fyldte de det ud med noget nyt, og sådan kørte det hele sådan, så de var alle sammen helt fyldt op. Og mange voksne kan faktisk slet ikke rumme en besked. Det kan man også se, når man er sådan ude kollektivt. Altså, det skal siges mange gange, før folk egentlig lytter efter og hører efter, fordi de er forfyldte. Sådan er det også hos børnene i klasserne, at ingen kan høre en skid, og lærerne kan heller ikke høre noget eller huske noget, fordi de kommer fra det der fyldte space. Olierne går ind og clearer og skaber rum, så der bliver stille. Og hvis man så er bange for stilheden, så skal man så have gang i nogle af de olier, der er til frygt til at rumme stilheden. Når man har passeret den, så er det sådan en form for genfødsel, hvor man kan fylde i, hvad man gerne vil have i igen. Og den proces fører sig igennem resten af livet. Så det er sådan lidt højspirituelt her på en søndag. Jeg ved ikke, om det er, fordi der er sådan lidt kirkestemning. Det er måske derfor, jeg kører herover. Olierne er rene, og de er plantebaserede. Det vil sige, at når jeg siger, at her er en lavendel, så er der kun lavendel i. Der er ikke lavendel, parfume, der er ikke noget syntetisk overhovedet, der er ikke engang vand i. Der er heller ikke ligesom i bagdråberne konjak eller brandy, så der er simpelthen kun lavendel. Så lavendel bliver høstet, og så bliver den destilleret, og nogen bliver presset. Det er sådan meget, det kan I google, hvis I er de der gerne vil vide, hvordan ting er. Der er mange forskellige destillationsformer. Så kommer den på sådan nogle beholdere, så bliver den sendt til USA, og der bliver den analyseret. Og det her det er bare et eksempel, men hvis I forestiller jer kemisk, at en lavendel den ser sådan her ud, så skal den altid se sådan her ud. Så hvis man får en lavendel, der ser sådan her ud, så siger forskerne, okay, der er sket et eller andet her, der er kommet noget i lavendelhøsten. Den kan vi ikke bruge, for der er andet end lavendel i. Og det, der så er i, det kunne for eksempel være, at de på marken ved siden af fik sprayet med noget, og at det så endte over i høsten alligevel. Så på den måde holder de meget øje med renheden, og er sådan helt på toppen med hensyn til renhed. Når man dyrker lavendel, eller hos doTERRA køber lavendel, så køber man den de steder i verden, hvor de naturligt gror. Så det vil være Bulgarien eller Sydfrankrig for eksempel. Det kender I godt, Sydfrankrig, med alle deres sæber og små duske på toiletterne. Så der elsker lavendel at være, og derfor siger doTERRA, så tager vi hen dertil, hvor lavendlen er, dyrker den, høster den, og så shipper vi den tilbage til USA og så rundt omkring i hele verden. Jeg tror, der er 9 millioner brugere nu på verdensplan i doTERRA, så det er et firma, der sådan er i massiv vækst, men det er stadig meget få. Deres ønske og målsætning er, at der skal være en olie i et hvert hjem. Jeg ved ikke rigtigt, jeg synes, det er en smuk målsætning. Jeg vil elske, hvis det var sådan, men jeg accepterer også, at det ikke er alle, der er klar til det. For det er ikke bare at få en lavendel hjem på sit badeværelse, det er at gå i proces.
at arbejde mod helhed og homeostase. Det er måske også meget at bede om, men jeg elsker, at de gør det. Jeg elsker det der sådan uovervindelige målsætning. Sydfrankrig og Bulgarien, de er jo egentlig ret godt kørende. Mange af olierne bliver høstet i nogle af de her lande, der er ret udfordret. Kenya kunne være et af dem. Og der er olierne fuldstændig inde og hjælpe kvinder, der har været prostitueret på gaden til nu at kunne plukke pink pepper. Så på den måde er der også sådan en meget ren velgørenhedshistorie og en bæredygtig historie om at virkelig hjælpe rundt omkring i hele verden. Og det de fleste gør, når de køber olie, det er, at de tager ned til landet, så forhandler de den laveste pris mulig. Og så må de her fattige mennesker ligesom sælge til det, de kan. Der tør at gå ned og siger, hvad har I brug for? Vi er her egentlig for at tjene jer. Så siger de, vi kunne godt tænke os en skole, eller i Afrika handler det meget om, vi vil gerne eje vores egen jord. Fordi mange bønder ejer ikke deres egen jord, og det kan blive taget fra dem anytime. Det er lidt upassende, når man har en hel høst af geranium. 2 dage inden man skulle høste, så får man at vide, ja, det er vores nu-agtigt. Så det er sådan det, de virkelig kæmper med der, og det bliver de hjulpet til på den måde, at de bliver hjulpet til at spare op, og også få penge, så de kan overleve. De får penge på deres mobiltelefon, når de har afleveret afgrøderne, og det er også helt nyt, at der sådan er styr på det. Så alt det kan I google på YouTube og se den ene fine historie efter den anden om, hvordan doTERRA egentlig er ude og sådan heal the world-agtig vibe. Syntetisk parfume sænker vores frekvens. I skal bare gå igennem en Matas eller en Magasin parfumeafdeling og mærke, hvis I er sensitive. Jeg er meget sensitiv, så jeg får hovedpine. Jeg kan ikke ret godt tåle det. Jeg har faktisk begyndt sådan og strategisk. Nu kender jeg, at vores Magasin ligger i Lyngby. Så ved jeg, at hvis jeg går ind på den anden side, så skal jeg ikke igennem hele det der halløj der. Og jeg er jo så ligesom alle andre kvinder. Jeg har brugt parfumer hele mit liv, fordi jeg troede, at det skulle man for at være et ordentligt menneske. Men siden 1. maj sidste år har jeg altså ikke brugt parfume. Og det gør virkelig noget for min energi og min power. At min frekvens ikke hele tiden får det der duk. Og selv Elvira, min teen på 15, hun bruger ikke parfume. Hun bruger jasmin i stedet for, fordi det er sådan en god drengemagnet. Og det er sådan hendes ultimative målsætning. Hun har lige haft det, hun kalder en hot girl sommer, som går ud på egentlig bare at få så mange komplimenter fra så mange drenge som overhovedet muligt. Og hendes hovedstrategi, det er jasmin, som går ind og virker sådan magnetisk og tiltrækkende. Både på mænd og kvinder har hun faktisk erfaret, at alle ligesom vil have et bid af Elvira her i sommerferien. Så det elsker jeg, at når teenager er ombord, så ved vi, at noget virker. Når teenager, jeg har også en søn på 18, når han kommer og siger, Villas mor, jeg har et pink øje, hvad fanden gør vi? Kommer vi det så ind i øjet? Jeg er sådan, nej, det er ikke lige sådan, vi gør. Og så skal vi lige se, skal vi smøre det sådan i nærheden, eller skal vi komme det i diffuseren? Så her står der en diffuser, og de står også sådan lidt rundt omkring. 4 har vi faktisk kørende, kan jeg se. Så det er en sådan elektrisk apparat med lidt vand i, og så de olier, man godt kan lide, og så står de og fungerer i lokalet. Den her er sådan rigtig god til køkkener og stuer, fordi det er sådan ordentlig power. Man kan også få dem i mindre størrelse og have den på natbordet, som for mit vedkommende er mit arbejdsværelse i virkeligheden også. Villas fik det her pink øje, vi kom olier i, som var antibakterielle og sådan løfter immunsystemet, i hvert fald i vores optik, ikke i Sundhedsstyrelsens optik. Og efter 3 timer sagde han, ja, det svir slet ikke mere. Og det er der, hvor det bliver fucking magisk, som Villa siger, ikke? At man skal ikke på apoteket og have alt muligt med antibiotika og dit og dat. Man behøver faktisk ikke at indtage noget. Man kan egentlig lade olierne virke på celleplan, og så slipper den ubalance, der lige havde sat sig i øjet. Så ingen parfume, ingen fortynding, ingen kemi, derfor kan det bruges terapeutisk. Det er den her ordløse terapi. De af jer, der elsker terapien, det kan være, I lige er uddannet, eller I synes, wow, jeg skal ikke forlade det fag. Det bliver egentlig bare en mere dybdegående snak. En snak, hvor I hurtigt får folk ombord i sig selv, og en snak, hvor de hurtigt støttes til at sætte ord på deres følelser. Jeg plejer at sige, at olierne fungerer som sådan en stemmegaffel. Vi bliver sådan lige lidt mere strukne og ranke, og alle de steder, der gerne må strutte, begynder at strutte igen. Og alle de steder, der gerne må falde lidt ind, de falder lidt ind igen. Så det er sådan den der bedste version af os selv, vi lander i. Krop, sind og ånd connectes. Og så sker der det, at vi begynder at mærke vores følelser. Så hvis I er sådan nogen, der har løbet lidt fra jeres følelser, eller lukket dem lidt ude, eller gemt dem til at komme ind i bilen og kunne græde ordentligt igennem,
så vil I mærke med oliernes brug, at I begynder at åbne mere og mere op til jeres følelser. Og det næste, der sker, det er, at I begynder at forløse dem. De ekstroverte af jer, I begynder at snakke meget, sætte ord på. Min søster er ekstrovert, hun ringer altid til mig, fordi det er nemmere. Jeg er introvert og privat, jeg er sådan, hvorfor er det, vi synes, det her er nemmere end sms med et punktum? Det er sådan det nemmeste i min verden. Så de ekstroverte snakker meget og forløser. De introvert sidder bare hjemme eller i bilen og forløser uden at sige så meget. Alle får lov til at nyde det på hver deres måde. Min tese, den lærte jeg fra Louise Hay, da jeg havde født. Som 26-årig kom jeg i mødergruppe med en skøn kvinde, som var psykoterapeut. Og hun gav mig, you can heal your life, altså helbred dit liv. Kender I Louise Hay? Ja, det gør de fleste. Jeg mødte Louise Hay i Arizona sådan et par år inden hun døde. Og det er sådan et total fangirl moment, at jeg var sådan, wow, tænker jeg når at se dig, inden du sådan forlader planeten. Men det Louise Hay lærte mig, og også jer kan jeg høre, det var det her med, at tanker er skabende. De skaber følelser, de skaber handlinger, og de ender i vores fysiske krop. Så alt det, vi ikke formår at tage ansvar for mentalt og energetisk, det lander i vores krop. Den må ligesom deale med resten. Og den kan ikke andet at gøre, end at gå lidt i stykker hver gang og blive sådan lidt mast over alt det, vi ikke vil tage ansvar for. Så det, der sker, det er, at man faktisk med tiden med de her olier vil blive meget bedre til at forstå sit mindset, ændre på det, mærke sine følelser, forløse dem, handle i nye retninger, skabe nye resultater. Derfor er der ikke særlig meget, der ryger i kroppen, og derfor begynder de fysiske ubalancer at lægge sig i højere og højere grad. Jeg må godt dele succesfortællinger, så jeg kan sige til jer, at jeg har flere, som har været på førtidspension, der nu ikke er det længere. Jeg har folk, der har haft massive, permanente smerter, som nu ikke mærker dem. Jeg har hovedpiner og migræner og mavedittenduten, eksem, gigt, allergi. Altså, det er virkelig, altså nævn en sygdom, og så har jeg nok en eller anden succeshistorie om det. Og jeg har ikke hjulpet en eneste af dem. Jeg har egentlig bare sagt oregano eller on guard eller et eller andet andet, og så har de selv dykket ned i denne her rejse. Derfor findes der olier til enhver følelse og enhver fysisk ubalance, så når I starter den her rejse, så handler det egentlig om at kigge på, hvor er det, jeg har fysiske ubalancer. Nå, jeg har lidt hovedpine. Så finder I ud af, hvad for olier kan man bruge til hovedpine, og der er et par stykker. Så afprøver I dem en af gangen, og lige pludselig finder I den, der bare vitterligt er magisk til jeres hovedpine. Det, der så sker efter noget tid, det er, at I begynder sådan, planten skaber en kontakt op i det limbiske system. Hjernen begynder at starte en samtale om, hvorfor er det egentlig, du får hovedpine? Og så begynder I selv at svare, det er fordi, jeg gider ikke at drikke kaffe med Bente. Jeg er fucking træt af Bente, og hun ringer hele tiden. Men hvorfor gør du det så, siger den der anden del af hjernen. Jamen, fordi hun er lige blevet skilt, og jeg tør ikke sige det til hende. Hun går helt ned, hun har kun mig, og I kender den der redderseance der, ikke? Så det er derfor, jeg gør det. Eller, hvorfor er det egentlig, du har det der job? Jamen, vi er alle sammen tandlæger i vores familie. Det har alle jo været siden 1867, og selvfølgelig er vi tandlæger, og det er et irriterende job, men selvfølgelig er jeg tandlæge. Og så begynder den der stemme igen, jamen, hvorfor egentlig? Og lige pludselig så er man sådan en conversation om noget helt andet end hovedpine, noget helt andet end alle de her fysiske ting, men faktisk årsagen til de fysiske ting. Og det er der, det begynder at blive virkelig, virkelig spændende. Det er der, healingen virkelig for alvor kan lande. Så det er sådan, de fleste starter. Ubalancer inden for det fysiske, eller ubalancer inden for det følelsesmæssige. En følelse, jeg gerne vil væk fra, eller en følelse, jeg gerne vil tilegne mig. Glæde, sensualitet, alle de her lykkebobler, hvad ved jeg, og så alt det, vi gerne vil af med, vores vrede, vores kederlighed, vores angst, vores dit, dut og dat. Og så finder man til sidst sådan et kæmpe billede af, at alt hænger egentlig i virkeligheden sammen. I dag, der har vi lime i jeres glas, og lime, det er sådan en af mine ypperste yndlingsolier. Man kommer egentlig bare en dråbe i et glas, og man kan i virkeligheden bruge en dråbe til en hel karaffel. Det er lidt ligesom saftevand, afhængig af, om I er til stærkt eller lidt mildt, så er det sådan, og egentlig kan man have et glas kørende mange gange i løbet af dagen, og så vil der være lidt lime på glasset, og så kører man egentlig på den energi hele dagen. Aldrig plastik, for
fordi at olierne begynder at udrense giftstofferne i plastikken, og så drikker i den. Så det vil være sådan lidt imod pointen. Så aldrig plastik og olier. Og så er der nogen, der spørger, hvad med det godkendte plastik? Jeg synes egentlig bare aldrig plastik. Fordi hvad ved vi egentlig om, hvad der er godkendt og alt det her? Ikke? Så glas og keramik og alle de her fine ting, vi ellers kan bruge. Ja? Jeg har ikke hørt noget dårligt om det. Og jeg har faktisk hørt, at kobber skulle være sådan det nye, at drikke af en kobberflaske gør, at vi får lidt naturligt kobber ind, og det skulle være sådan helt, helt, helt godt. Så, ja. Tre måder, vi kan bruge olierne på, og I vil finde jeres yndlings. Jeg er sådan en type, der altid spiller på mange heste, så jeg kan lide alle tre metoder. Nogle af jer er sådan one-trick pony, I vil gerne kun en af tingene, så jeg kan fortælle jer om det hele, og så kan I mærke ind, sådan, hvad der er jeres. Jeg tror, vi skal have gang i denne her i dag. Malaleuca, som er tea tree. Så det her vil være et eksempel på at bruge en olie på huden. Så denne her er fortyndet med kokosolie. Så der er tea tree og kokosolie, that's it. Så der er en lille roller på, så det er ligesom en mini deo. Så kører man egentlig bare sådan her. Så der er virkelig mange retninger inden for de her olier. Nogle mener, at man skal rulle sig i navlen, fordi det er svaret på det hele. Jeg bruger underarmen. Folk spørger mig, hvorfor gør du det? Fordi det, synes jeg, er et godt sted at rulle mig. Alle akupunktørtuberne, de siger, at man skal bruge de medianbaner. Det giver mening. Zoneterapeuterne siger, nej. Det eneste, der giver mening, det er under fødderne, for der kan man jo nå hele kroppen, Christine. Og så kan man lige også give en lille behandling og det. Og så er der dem, der er vilde med rygsøjlen, og der er nogen, de godt kan lide bag ørerne. Og I kan godt høre, at det er sådan mange veje til samme formål. Så nu sender jeg den her rundt. I kan dufte, I kan rulle jer, I kan sådan egentlig gøre, hvad I vil. Det er en af mine yndlingsolier. Den sætter energetiske grænser. Når man er redder, så har man virkelig dårlige energetiske grænser. Det vil sige, at når man er blandt andre mennesker, så mærker man deres følelser, og man mærker deres behov. Man har lært hele tiden at tjekke ind, hvordan har alle det. Og så glemmer man på et tidspunkt, man bliver ude af stand til at se og mærke, hvad er mine behov, og hvad er de andres behov. Og egentlig løber man bare stærkere og stærkere, fordi der burde være ens eget behov, og det burde være det. Men lige pludselig er der 40 menneskers behov. Er man en flyver, så er der 880 menneskers behov. Er man, I kan se sådan på chartertur ved Grækenland, så er der mange ved poolen, der har behov, og man mærker dem alle sammen. Man bliver stresset over, at de ikke indfrier behovene, og at de taler dumt til deres mand eller deres børn, eller hvad det kan være. Malaleuca, den sætter de her energetiske grænser, sådan så jeg plejer at sige, at I bliver i jeres egen have. Så I begynder sådan mere og mere at forstå hertil og ikke længere. Så I går maks hen til havelågen og siger, kan vi lige mødes på et Zoom-call eller et eller andet, hvis I har noget at sige. I siger det klart og hurtigt og tydeligt, men I sidder ikke og brænder energi af i alle de andre haver. Måden I kan også tjekke, om jeres grænser, jeres energetiske grænser er gode, det er, hvorvidt I er drænet, når I har været ude. Hvis eller på Facebook, eller på et lille telefonopkald, eller tanken om et bryllup eller et eller andet. Hvis I bliver drænet af det, så er jeres grænser ikke sådan fuldstændig optimale. Er der nogen af jer, der ikke bliver drænet? Nej, I er meget ens. Det kommer an på, hvad det er. Det er rigtigt. Så nogle ting er virkelig magiske og løfter os og fylder os op, og andre ting, de dræner. Og man plejer at sige, lige tiltrækker lige. Når lige mødes, det har I måske hørt fra Bruce Lipton, så mødes man, og så er der festfyrværkeri. Hvis vi har forskellige vibes, som mine børn vil sige, så mødes man her. Begge dele er et kompromis. Jeg er her, du er her. Jeg skal hele vejen herop. Jeg skal hele vejen herned. Så flatliner alle. Ikke? Så det, jeg lærte om grænser og om behov, det var, at hvis noget ikke er godt for mig, så er det heller ikke godt for den anden. Det var en revolution i min hjerne, da jeg hørte det, fordi jeg tænkte, wow, så kan jeg jo skrotte hele lortet. Det er jo slet ikke godt for dem. Jeg gør det, fordi jeg tror, det er godt for dem. Så i virkeligheden kan jeg bare stoppe med det. Og det er fedt, og det er sådan noget, Malaleuca også kan lære os. Vil du sige noget? Det er virkelig overraskende. Yeah. Jeg var bevidst om, at der foregik noget, men yeah.
alt det ekstra, jeg tænkte, wow. Og det er fordi hjernen ved det godt. Hjernen ved godt, at det ikke er godt for dig at gøre X, Y eller Z. Men når vi så gør det alligevel, enten i energien eller fysisk, så ender kroppen med det. Ja, og den der kraft, som man ubevidst anvender, ja. Som jeg er ubevidst anvender, ja. Ikke? At, ja. Så man ikke tænker over det, så er det lige en lille parade. Nu skal jeg jo lige passe på mig selv, for det handler ikke om alle andre, det handler om mig. Ja, ja. Og den frihed har jeg bare fået. Ja, det er sådan en wow-olie, når man er i det felt. Ja. Så det var et eksempel på at bruge olien på huden. Man kan også tage, Malaluka fås også altså som dråber, helt rene dråber, så vil man komme den i diffuseren. Hvis man virkelig vil arbejde med grænser, det kunne man gøre hele natten. Tage sådan et nattekursus i grænsesætning, vågne op næste dag og have lært en ting eller to. Eller man kan bruge de her veggie caps, som er tomme pillehylstre i virkeligheden. Åbner dem, kommer de olier i, man har brug for, lukker dem, fuldstændig simpelt, indtager med vand. Så de olier, der ikke smager vanvittigt godt, Malaluka vil være en af dem for mit vedkommende, den er sådan lidt en hissig fætter, synes jeg. Så jeg bruger den kun i starten af min doTERRA-rejse, fik jeg blister i munden af deres tandpasta, så brugte jeg Malaluka til at duppe på blisterne, så forsvandt de efter et par dage. Ellers ville jeg aldrig sådan indtage den i vand eller hygge mig med den, men indtage den i en kapsel. Så den måde kan man også arbejde med olierne. Og så det sidste, det er ved at indånde. Tror, jeg har lyst til at sende en lavendel rundt til jer, nu vi havde gang i den. Så bare en dråbe, hvis I tør, eller smiler I bare sender videre. eller dufter, eller hvad I vil. Så det her ville være et eksempel på at lave en lille mini-diffuser i hænderne, og så bare indånde. Aldrig op ved øjnene, og aldrig klø sig alle mulige steder, især ikke hvis det er pebermynte eller alt muligt, og så bare fuldstændig indånden. Lavendel er en af mine yndlingsolier til spændinger i nakken og i hovedet. I de her uger, hvor der har været den der meget tunge varme, der får jeg spændinger i hovedet. Og jeg bliver sådan lidt, så mærker jeg virkelig min krop. Lavendel minder mig om bare fuldstændig at chille. Og give slip, og så kan jeg mærke, at jeg sidder sådan fuldstændig og kan bevæge nakken, så forsvinder. Selv hvis jeg faktisk får en hovedpine, så forsvinder den fuldstændig med lavendel. Lavendel er mest kendt for at være beroligende. Lavendel er beroligende, fordi vi kommer i kontakt med det, vi har brug for at sige ja eller nej til, og vi begynder at kommunikere det. Så det er faktisk en olie, der får de her meget ekstroverte profiler til at kommunikere og snakke meget. Hvor andre bliver bare sådan helt salige og rolige og stille og roligt. Tak, jeg er bare endelig stille. Så lavendel vil man også komme i diffuseren med for eksempel wild orange. Og på den måde under fødderne, når man skal sove, og at man får sådan sine egne små hyggelige ritualer. Når jeg har gang i den, og jeg multitasker, det gør jeg tit, så elsker jeg de her roller. Når jeg har brug for sådan lidt mindfulness og lige lidt ro på, så laver jeg det der ritual med lige en dråbe i hånden og sidde og indånden, og jeg hygger mig sådan vanvittigt med det hele. Så det er sådan de tre måder, I kan gøre, og selvfølgelig også drikke dem i vand. Lime, som I får i dag, det er en olie, der giver livsglæde og lykkebobler. Så den er god at tage med alle de andre olier, der er sådan lidt procesagtige. Så alle trænoterne handler meget om familier og generationer og støj gennem tiden og meget groundne. Den plejer jeg at parre med lidt lime, sådan så at det ligesom går op i en højere enhed. Kardemomme elsker jeg. Den er til vrede, sådan en hissiprop vrede, hvor man synes, det er andres skyld. Man er endt i dramatrikanten som offer. Jeg er sådan, min profil vil være Egon Olsen fra Olsenbanden. Der skal ikke meget til, så sidder jeg og har brug for at holde en tale om, I er nogle klaphatte, I er nogle lusepuster, jeg er fat. Altså, når jeg ryger i den, så ved jeg, okay, kardemomme. og så husker jeg at blande den med lime, fordi jeg ved, kardemommen får mig til at indse, nå ja, det handler altid om dig, Christine, der er ikke nogen lusepuster, du skulle lige have sagt eller gjort eller da. Lime får mig med op i den der vejbane. Nå ja, okay, livet er egentlig hyggeligt, og du behøver slet ikke at råbe andre. Det ødelægger sådan lidt den gode stemning. Så på den måde parer man dem. Ja. Og det var lidt mere så, og det bliver ved med at pikke op inde i mit hoved. Ja. Så det er godt, at du kommer ind på det. Ja. Men jeg bliver så nysgerrig på, at jeg er helt med på, at der er de her energetiske påvirkninger. Og så er der selvfølgelig også de her mere fysiske, altså ja. De her, hvad kan man sige, hvad man kan lægelige yeah. effekter, som man jo ikke kan, altså ligesom man spiser urter og spiser yeah. grøntsager, der går ind og påvirker kroppen yeah. rent på celleplan, ikke? Jo. Så
så tænker jeg, er det noget, du kommer ind på, eller er det noget, man kan gå ind og holde gode anbefalinger til? Man kan gå ind og kigge lidt på. Forskellen på dem, eller hvad vil du gerne have, jeg kommer ind på? Det er fordi, jeg synes, altså, det er selvfølgelig ikke noget, men der sikkert er mål i hver lille olie på, hvornår den er energetisk, altså, og hvornår den også har en fysisk effekt. Så alle olier har fysisk effekt, og alle olier har energetisk effekt, og alle olier går på følelserne, men det er forskellige steder. Man kan måle dem i megahertz, sådan så en olie som basilikum er i nogle af 50'erne, og derfor er den tættere på kroppens megahertz, hvor rose er den højst vibrerende på 320. Så dem, der er højvibrerende, bruger man til sådan at løfte og skabe lys og åndelig vækkelse. Dem, der er mere lavere vibrerende, det er ikke dårligt. De er tættere på kroppen, de er mere fysiske, og dem bruger man til forkølelse og sådan nogle ting. Men alle olierne kan i princippet det samme. Der er bare virkelig nuancer på det. Ja, det er også i forhold til, du ved, lad os sige, alle har energetisk, ja. Så er der nogen, der har en stærkere, hvad kan man sige, virkning på kroppen, ja. Så hvis du spiser, ja. Og så er det godt for at ja. Ja, det er rigtigt. Spise spinat. Ja. Ja. Og det er noget, man egentlig skal lære udenad. Ja. Altså, og det er noget, som det startede jo et eller andet tidspunkt med Jesus, eller før ham, I don't know. Med nogle damer, der gik og plukkede noget og afprøvede, hvad virker til hvad, og så er det overleveret. Jeg har lavet en bog på dansk. Den handler, hver eneste olie er beskrevet. Og der står der meget om det følelsesmæssige aspekt, fordi det er sådan mit bidrag til verden, men der står også det fysiske. Men det man gør, det er, at man googler hovedpine doTERRA, og så kommer der en løsning op på det. Hvorfor at lavendel for eksempel virker smertelindrende og spændingslindrende, det har jeg egentlig ikke gået op i. Jeg er ikke sådan en hvorfor-type. Men det kunne du godt være, ikke? Jeg kunne ja. Godt være sådan en hvorfor. Hvordan ja. Er det ja. Så du, og det er der. Så ja. Du skal sådan virkelig hjem ja. Og nørde og finde alle de der forklaringer en af gangen. Og det er egentlig vanvittigt spændende. For mig er det bare mere spændende at arbejde med energi, fordi det er så hurtigt væk. Og jeg synes, det er irriterende at sidde og google alt det her, og så er det væk dagen efter. Så er jeg sådan videre selv. Ja. Men det kan du sagtens finde svar på, men jeg kommer ikke i dag til sådan at sige specifikt, hvorfor det er sådan. Mm. Det er også bare interessant i forhold til, hvis man har nogle kunder, og yeah. arbejder med det terapeutiske. Yeah. Kan sige, den her vil være god for dig måske at drikke, den her kan du noget yeah. dufte til. Ja, yeah, og det er vigtigt at vide, og det er vigtigt yeah. at have styr på, fordi nogle af dem skal bestemt ikke drikkes. Især ikke dem med sikkerhedslåg. Og så er der andre, der er smarte, ikke at drikke, men at smøre på og dit og dat. Ikke? Så det er sådan noget, der tager lidt tid at lære. Jeg lærte det ret hurtigt. Når jeg vil, så er jeg sådan en PhD på 6 uger-agtig, så det fik jeg med olierne. Og det tror jeg også, du vil være typen på. Ikke? Så det lærer man udenad. Basilikum for eksempel, det er en olie, der lindrer træthed. Både fysisk udmattelse, men også sjælelig udmattelse. Hvis I har den her redderprofil, så er jeres sjæl udmattet. Så har I reddet i mange liv. Det vil være min holdning. Så derfor er den her udmattelse sådan en klassisk redderprofil. Basilikum vil vi gerne komme på binyrene, og det vil vi gerne, fordi at det er dem, der tit brænder af først. Det er også dem, der blæser af i det øjeblik, I tager jeres første kaffe, så er binyrene helt gået hjem. Så får de sådan en og så resten af dagen. Det siger jeg selvfølgelig, fordi jeg ikke har drukket kaffe i 2 måneder. Ligesom de der ryger, der er sådan, jeg ryger ikke mere, jeg er færdig med det. Så det kan jeg sige sådan helt rent. Og det har gjort en vanvittig forskel for mine binyrer, det kan jeg mærke. At nu her, da vi var på hotel, vi har sovet på Sjælsminde i Aalborg, det første, jeg plejer at vågne op med, det er den der, yes, vi skal have hotelkaffe, og det bliver en god dag. Den havde jeg slet ikke den her gang. Min hjerne er uinteresseret i kaffe nu. Så det er sådan en proces. Basilikum på binyrerne, hvad sker der? Okay, jeg begynder at ære mine binyrer meget mere. Okay, det starter den der samtale igen. Hvad er det, der brænder binyrerne af? Det er kaffe, det. Men det kunne godt være, der var også et samlingspunkt, ligesom du har lavet sådan en fin bog, man kan slå op. Det er der masser af. Der er bøger, der er apps, der er i virkeligheden nettet, som jeg siger, hovedpine doTERRA, så kommer der rollerblends og Pinterest, det buner med ruller og dit og dat. Og så skal man lære sine egne virkemidler at kende, og så kan man dele dem, og så vil folk måske brainstorme selv og gøre det på deres måde. Hmm. Men det bliver sådan en ny livsstil, ligesom I nu bruger kaffe for at peppe jer op, og måske drikker et glas vin for at falde lidt ned igen, og I ved, hvis I er lidt syge, så har I en eller anden med ingefær og citron, den virker bare hver gang agtigt. Sådan vil det være med olierne.
at hjernen begynder, nu skal du have brug for det, og nu har du brug for det, og så bliver det sådan en fuldstændig lille livsstil. Jeg kender hver en olie, der er sådan over 100 af dem hos doTERRA, og jeg ved, hvad de kan. Der er nogen, jeg aldrig rører. Så en gang imellem, så går jeg hen og tager sådan en weirdo-olie og kommer i diffuseren, og så sker der de vildeste ting. Så er jeg sådan, wow, tænk, at jeg synes, du var kedelig og irriterende, og ikke sådan sagde mig noget. Du er da den vildeste, og så kører jeg sådan en proces med den. Så det er sådan på den måde. Svarede jeg? Ja, det synes ja, jeg. Godt, godt. Ja. Nå, jeg er sådan rimelig ny i det her. Også, ja. Ja. Det er svært at mærke mig selv, så jeg kan komme olie på, hvor jeg tænker, at jeg kan simpelthen ikke mærke noget. Ja. Så jeg er sådan rundt over det hele, og ved ja. Ikke, hvad det er. Så du er sådan en type, min veninde vil sige, at du skal tabe dig på siden af hånden, og så skal du tabe rigtig længe med et Zoom-call, hvor du virkelig bliver støttet i at mærke dig selv. Hvis vi ikke kan mærke os selv, så kan vi heller ikke mærke olierne. De virker stadig. Det der er det geniale. Så på sigt vil du se en ændring. Ofte sådan nogle typer, der ikke kan mærke, de kan heller ikke se eller høre eller alt muligt andet. Men andre vil begynde at fortælle dig efter noget tid, hvad har du gjort? Hvad er der sket? Og hvad sker der? Og det er stensikkert. Så bare bliv ved. Og så arbejde med det her med at mærke. Jeg siger ikke, at jeg ikke kan mærke. Altså, det gør også noget godt for mig. Ja. Ja. Jeg er så meget sådan, ja. Jeg kan ikke mærke, som det der wow. Ja. Og det er der nogen, der siger, at jeg er sådan en wow-type, og så vil alle gerne være en wow-type. Der er andre, de er sådan nogle meget stille typer, og det er også godt. Altså wow-typer er faktisk lidt dramatisk, at wow, nej, nu er det ikke wow, altså den der, ikke? Hvor du måske er lidt mere sådan her. Og det er en fin type at være. Ja. Så en dag kan det være, der kommer et wow, og så er det bare det. Jeg har lige købt den der piece på sådan noget, yeah. Der, hvor jeg sad lige aften. Ja. Ja, ja, og det er så fint. Du bliver bare ved og nyder, at der skal skrælles et par lag af, før du egentlig er i stand til sådan helt at mærke efter. Ja. Så virker olierne forskelligt alt efter, hvad man har brug for? Kan man mærke, altså hvis nu man sådan er intuitiv, kan man mærke den her? Kom du lige selv med et eksempel med dem, der du ikke rigtig gider, og så nogle gange så ja. Får du en oplevelse. Ja, ja. Prøv lige at sige de spørgsmål igen. Jamen, om de også virker individuelle, om man kan bruge dem intuitivt? Ja, altså, jeg er meget intuitiv, det er rigtigt spottet, så jeg bruger dem kun intuitivt. Andre er mere sådan sanselige og går til det sådan, efter bogen lidt mere fysisk. Og alle olier virker, nogle olier virker bedre på os end andre. Når vi begynder at blive rigtig ekspertagtige, så kan vi finde ud af at tage lige præcis den olie, vi har brug for i det øjeblik, og så virker den virkelig. Og vi holder os fra dem, der ikke rigtig giver os noget. Det kan vi mærke, at det er ikke det, der skal til lige nu-agtigt. Mine børn siger sådan, hende der, hun skulle have La Copaiba, og hold da kæft, skal vi ikke lige spraye lidt for... Altså, de begyndte at... De kan diagnostisere behovet. Og det er jo faktisk en lille mester i behovsanalyse i virkeligheden, ikke? Mm? Hvor mange olier kan man have gang i på? Ja, jeg har lyst til at sige, det er endless, men jeg har også lyst til at sige, at jeg lærte af Bach og hans blomstermedicin, han sagde, at den modige vælger en. Så altså, ofte sådan en eller to, så kan man altså nå rigtig langt. Og nogle af jer vil være mere til de klassiske rene olier, andre vil være mere til blandingerne, som er sådan en lille team. Så når man har en blandingsolie, jeg kan lige se, hvad for en vi skal sende rundt. Hvad skal vi sende rundt? Noget til vrede, noget til sorg, noget til ro, noget til passion eller motivation? Til sorg. Til sorg, ja, godt. Så den her blanding vil være en blanding til sorg. Den hedder Console. Det er sådan en klasse, altså, så der er flere forskellige olier i. Jeg tror, det er 5-6 stykker i en, og så kokosolie. Så det er sådan en klassisk begravelsesolie. Det vil jo være den ultimative sorg. Jeg har mistet en rigtig kær, og nu ligger jeg på 1000 stykker i gulvet. Eller variationer af det. Sidst jeg havde rigtig gang i konsol, det var da vi afleverede Elvira sidste år på efterskole. Og jeg stod der som mor og var, shit mand, nu flyver hun fra reden-agtigt. Altså hvis nogen af jer har prøvet det, det er sådan en skrækkelig dag. Hvor man altså nærmest ikke ved, kan jeg gå herud fra, og skal vi bare sige, glem det, eller hvad gør vi egentlig lige? Abella pikkede det op med det samme og sagde, mor,
Jeg synes lige, vi finder konsol frem. Jeg var så ked af det, at jeg ikke kunne finde konsol. Kender I ikke den ked af det? Jeg var handlingslammet i virkeligheden. Bella var jo ikke mor. Hun var Bella på 9 år, så hun var sådan, hvis jeg lige havde konsol. Så smurte jeg den på, og det der skete, det var, at de andre 3 mødre i rummet, de begyndte faktisk også sådan at, nå ja, det er skide godt, de kommer hjem igen. Hvad vi ikke vidste dengang er jo, de kommer jo hjem hver weekend. Altså, ja, vi var sådan, er du ikke på efterskole? Havde jeg vidst det, så havde jeg slet ikke haft det der lammende moment. Jeg troede, jeg skulle sige farvel til mit barn, og hun skulle være på Fyn. Og Fyn var sådan helt uopnåeligt langt væk. Altså, vi har jo kørt til Fyn, og hun er kommet hjem fra Fyn i uendeligheder. Så vi kender Fyn bedre end noget andet-agtigt. Men det vidste jeg ikke på det tidspunkt. Så pointen er, den virker virkelig til sorg, og den virker samlende. Når man bliver ked af det, så bliver man sådan meget i 1000 stykker ofte, og har svært ved at samle sig. Det betyder ikke, at man skal tage sig sammen. Det betyder bare, at det ikke er rart at ligge sådan her ud over gulvet, hvis man alligevel skal noget, man gerne vil sådan kunne håndtere. Så den er fantastisk. Det kan være lammende sorg. Det kan være sorg, I har haft, siden I var 4. Og den vil virke på alle mulige forskellige måder for jer alle sammen. Nogle vil have brug for at bruge den hver dag i noget tid, en gang i timen, whatever. Andre af jer har bare brug for lige en gang imellem, og så er I faktisk videre. Ja? Jeg tænker på, er der forskel på fx, om man tager på her eller bag ørerne? Altså virker det forskelligt? Ja, altså jeg synes ikke, der er forskel. Jeg har testet nærmest alle dele af min krop. Jeg synes ikke, der er forskel. Men som jeg sagde, så synes zoneterapeuterne, der er mega forskel. Og de vil gå efter, så vil de sige, sov, det er noget med lunger. Så kommer vi på lungestedet under foden. Det elsker jeg dem for, men jeg er ikke sådan en type. Jeg er bare sådan lidt rød og så videre. Så det skal man sådan afprøve. Og det er sådan en kendt og selv proces. Virker det bedre her, eller her, eller her, og hvordan er jeg? Mm. Men så er der også nogen, som siger, at for eksempel, dem skal man ikke drikke. Prøv at sige det igen. Altså sådan, at for nogen, altså nogen af drogerne, dem skal man ikke drikke, men ja. Altså sådan, så der er nogle ting, det der sådan, det skal du helst ikke gøre. Ja. Ved andre ting, der er det så. Ja, så den her Deep Blue for eksempel, den har sådan et beskyttelseslåg på, og det har Wintergreen også, så det er de eneste, vi ikke skal indtage. Resten kan vi egentlig mere eller mindre godt indtage. Så er der nogle EU-regler, vi er underlagt i Danmark, hvor der står food flavoring på nogle af dem, og andre står, der må ikke indtages. Ifølge doTERRA's regler, der må de egentlig gerne. Så det er sådan noget, man lærer selv og afprøver at finde ud af, hvordan fungerer det for mig. Man afprøver altid småt. Man afprøver altid gerne med en roller, og så ser man, hvor meget kan jeg egentlig tåle. Jeg er sådan en type, altså det ved jeg ikke, om I har samlet op allerede. Jeg er lidt rebelsk og innovativ. Så hvis man siger, det må du ikke, så skal jeg lige prøve det. Sådan fungerer min hjerne. Så da jeg var i Düsseldorf i maj også på deres årlige europæiske convention, kom jeg lidt kanel i håndfladen. Og det fik jeg simpelthen et brandsår af. Det ætsede hånd indenfor. Jeg kunne se det sådan, shht, så altså ætsede det. Og så var de sådan, jeg var sådan, oh my god. Og så tænkte jeg, hvordan reagerer de nu? Fordi det er jo sådan lidt en kunde, og hvad gør vi? Og de smilede alle sammen, oh, we need some lavender. Og så hen med lidt lavendel, og så efter 2 dage var det sådan helt væk igen. Men der lærte jeg, at kanel og mig er sådan lidt, det skal vi lige finde ud af sammen. I doTERRA's tandpasta er der kanel i. Det tog mig 4 måneder, tror jeg, at lære den at kende, så jeg kunne børste tænder med den 2 gange om dagen. Altså, det var der, jeg var. Meget grænsesættende blanding, der i On Guard. Jeg har haft hensynsbetændelse næsten hele mit liv, slugt kameler ind ad en kant. Haft blister og alt muligt i munden. Jeg har sågar haft betændelse i kæben på et krydstogt, hvor jeg ikke turde sige, hold din kæft til en speciel kvinde. Så satte det sig i kæben. Og det tog mig mange uger at komme af med stærk antibiotika og dit og dat, bihule, dit og dat og alt muligt. On Guard har kanel i og en masse andre nelliker. Det er den her On Guard-blanding. Den kan vi også sende rundt. Den skal I lige sådan være varsom med, og hvis I føler jer sarte, så dufter I bare. Den har kanel i, nu er I advaret. Men der er nelliker og kanel, og det der sker, når man børster tænder, det er, at der bliver sat grænser energetisk også inde i tænderne. Så paradentose og plak, misfarvninger, de der dutter dat huller, altså det er jo ikke sådan noget, jeg må sige ifølge tandlægelovgivningen. Det, jeg har erfaret, det er, at det forsvinder. Tænderne bliver simpelthen videre, og man skal ikke engang sådan, bruge tandtråd. Ingen mekaniske ting, fordi det egentlig er energi. Så pointen er, at nogle olier skal man træne sig op til at kunne bruge faktisk, og forstå og håndtere i virkeligheden også.
og andre olier vil være så lette at kende. For eksempel Wild Orange, det er olien for Abundance. Da jeg mærkede den første gang, så var jeg sådan, wow, du er lækker, jeg kender dig, det kan vi det her. Jeg har altid været all about millioner og hygge og højt til loftet. Andre, de synes, den er så udfordrende. De kan godt lide at drikke den, men de ryger i sådan noget, jeg er fattig, og der er ingen penge, og alt er lort, og jeg har ingen idéer. Og så al deres mangel kommer sådan helt op, og næsten, så de næsten ikke kan holde ud den der lækre abundance-olie. Hvorfor får jeg ikke den der følelse, Christine havde, da hun brugte den og alt det der? Svarede jeg? Ja. Det blev et langt svar. Ja. Ja. Kan man ikke blive, kan man kalde det overstimuleret, så man oplever kaos, hvis du nu bruger jo. 5 olier på en gang? Jo. Så hver olie er sådan en meget skarp mentor, der trykker på den ømmeste tå. Ikke? Så hvis du bruger mange af dem sammen, så ryger du i det, jeg kalder en oliebrændert. Ja. Og det bliver too much. Og så skal man egentlig holde en lille pause, eller bruge nogle af de olier, der er sådan calm the fuck down-agtige olier. Nogle af jer, hvis I redder typer, så kommer I jo til at overgøre det. Det ved vi allerede, ikke? I synes selv, I godt tager den med ro. Det kan I overhovedet ikke. Og så må man ligesom tage den regning, der følger med der. Så det skal man sådan selv erfare på sin egen måde. Mm. Så jeg skal lige holde øje med tiden her. Ja. Så jeg har fortalt jer, det vidste I godt, men nu har jeg fortalt jer det igen. Ja? Jeg tager dig ikke, hvis jeg synes, du er irriterende. Det er godt. Det kan også være, at du tænker, så nu vil jeg godt lade sige noget. Så siger jeg bare det. Jeg har brugt On Guard i mange måneder. Det kan jeg godt. Jeg tænker, bruger du det her med at sætte, hvis du nu har et fokuspunkt, et mentalt følelsesmæssigt fokuspunkt, og så bruger du både de fokuser, måske eventuelt i din madlavning, på kroppen, altså sådan, at du giver det alle veje rundt i ja. Perioden. Ja, sådan en type er jeg. Elvira fik feber i sidste uge. Det må man ikke lige for tiden, fordi så slet ikke, når man går i 1. G, så skal det meldes til alle mulige instanser. Man får en coronatest og alt det der. Så det, alle mine alarmklokker var sådan herop. Så lavede jeg den blanding, der hedder Flume, som er... kan vise jer her. De her 5 nederste olier, og det er sådan de store mastodonter, så det er oregano, det er On Guard, det er Melaleuca og frankincense og lemon. Jeg sagde dem ikke i rigtig rækkefølge, men der var et F og et L, et O og et O og et M. Dem blandede jeg i en veggie cap til hende, og jeg tog endda 3 dråber af hver. Man kunne sagtens have taget 1 dråbe af hver. Jeg havde brug for at tage 3 af hver. Det er sådan, jeg har brug for at sige til universet, det her er sådan vildt vigtigt. Så føler jeg, mere er bedre. Det ved vi altså, men det er det ikke. Så kom jeg samme dråber i en lille sprayflaske med lidt vand. Så sagde jeg åben lige op, og hun kunne godt regne ud, det bliver virkelig dårligt nu. Ikke? Så sagde hun, bliver det dårligt nu? Så var jeg sådan, ja, men jeg vil godt lige have, at du gør det. Så sprayede jeg hende ind i munden med den, og så om aftenen kørte jeg de samme i diffuseren. Så det ville være et eksempel på at sætte ind med store kanoner. Næste dag var hendes feber sådan virkelig, hun var ikke helt feberfri, men hun havde sådan meget lidt. Jeg plejer at tjekke det med min læber og ikke med et termometer, så kan jeg mærke, sådan, hvor vi er i farzonen. Så den var uden for farzonen med stadigvæk lidt feber. Og så dagen efter var hendes hals i markant bedring. Og det er noget, der 100% ville have endt med en penicillin og en halsbetændelse og en coronatest og alt muligt. Ikke? Måske endda en karantæne og dit og dat. Så I skal også finde ud af, hvordan er I som mennesker og som mor? Kører I planter max? Eller kører I halvt af hvert? Eller kører I lidt af det og lidt af det? Hvad tør I? Jeg tør 100% være min egen autoritet, og jeg er sådan, efterhånden, jeg stoler nærmest ikke på lægerne længere, for de har fyldt mig med så meget, at jeg har mistet lidt tilliden til dem, og regeringen har jeg da også anstrengt med lige pt. Nu siger de, at jeg skal sidde med maske, ligegyldigt hvor jeg befinder mig, også på Molslinjen, så der laver jeg jo også mine små rebelske finesser. Så min pointe er, at I skal finde ud af, er I sådan nogen, der skyder gråsbrug med kanoner, det er jeg, så er det sådan, at man går til olierne. Mindre kan altid gøre det. Men det kan være en god idé at bruge alle 3. Så lidt indvortes, lidt sprayet i halsen, lidt i diffuseren. Hmm. Og det gør jeg også, når jeg arbejder med temaer. Jeg havde arbejdet meget med mor og far, inden jeg gik i gang med olierne. Men der er frankincense vil være olien for far, myre vil være olien for mor. Dem kom jeg sammen i en diffuser, og så mærkede jeg sådan noget helt grundgammelt. Og egentlig uden at have de store følelser på det, var det noget energi, der sådan ligesom forlod. Og nu føler jeg faktisk, at jeg sådan er landet i fuld accept af dem, og fuld accept af mig, og også min egen rolle som mor og dit og dat. Så der kørte jeg dem som sådan et lille tema.
Og det ved jeg, I vil have lyst til at lave de der små temaer for jer selv. Ja. Når du siger sådan, så kører du det som et tema. Hvor langt i forløbet? Ja, og det er fordi, jeg igen er intuitiv. Jeg vil være vildt dårlig til at undervise på medicinstudiet, fordi jeg har ingen pdf'er, jeg har ingen plancher eller grafer. Mit svar er, indtil det er forløst. Og hvordan ved jeg det? Det er, hvis feberen er væk, hvis halsen ikke er øm, eller hvis jeg ikke har støj med min mor længere. Og når jeg ser hende, at der heller ikke er støj. Så det vil være mit svar på det. Ja, ja, så det virker også efter. Altså, så... Ja, det er gone. Hvad tænker du, at du sagde, at man kun kan, altså sådan en, måske hvis man skal starte med at bruge en ad gangen. Ja. Tænker jeg også sådan, at det bliver altså sådan, så der er langt vej rundt, hvis man lige skal finde ud af, hvad... Ja, men det er en hurtig rejse for de fleste. Mange er et helt andet sted efter nogle uger, og især efter måneder og år. Der er det sådan helt svært at lære dem at kende. Det I spurgte om, når man arbejder energetisk, så ændrer det sig permanent. Så det er kun, når vi arbejder mentalt, at vi ved noget, men vi lever det ikke. Når det er stadfæstet i energien, så har vi en anden svingning. Vi kan ikke være et match til det der var hernede. Det er derfor, at energiarbejde er så vildt. Altså, det er simpelthen en død. Jeg forlader noget, jeg kommer herop. Jeg kan aldrig komme derhen igen, medmindre jeg går tilbage og begynder at gøre alt det, jeg gjorde dengang, påfører mig selv nye skader, så kan jeg aldrig komme helt derned. Og derfor, oliefolket, det er også sådan nogle meget blide, bløde typer, der er sådan, nå, hold da op, han var da også lidt sur. Og de kan ikke komme helt derned og interagere, men de kan måske lige blive mindet om det, når de lige ser. Men det er en energi, der sådan er slut. Hmm. Så det er vigtigt, ja. Ja. Ja, så googler du doTERRA og Acne Blend, så kommer der de vildeste blends op. Og i min gruppe har jeg før efter billeder af så mange kære teenager, mange drenge. Og det mindskes og mindskes og mindskes. Har han meget modstand, så tager det længere tid. Fordi akne er jo ligesom alt andet et sprog, og det handler om noget. Jeg ved, det handler om vrede. Indkapslet vrede i virkeligheden. Det betyder ikke, du er en dårlig mor. Det betyder, at han har indkapslet vrede. Og det kan han have haft af alle mulige forskellige årsager. Så ofte vil jeg også køre Forgive og Cardamom til at hjælpe på vreden. doTERRA har en hel serie, der hedder HD Clear, som er en vaskecreme, en ansigtsvask, en creme og så en olie, man dupper på. Og ellers er der alle mulige forskellige blends, så man skal sådan blive ved, indtil det forsvinder. Nogle, der har akne, der skal man også ind og kigge på tarmen. Fordi det er den nye hjerne, de er meget connected. Så nogle gode probiotika, nogle gode enzymer og også gode kosttilskud. Så det er sådan lidt et pillearbejde, men det går hurtigt, hvis man ikke har modstand, og længere tid, hvis man har modstand. Giver det mening? Hmm. Hvor kan man egentlig komme til koncentration? Nej, det er sådan et... i virkeligheden, altså den du signer op hos, vil altid hjælpe dig. Og i dag, når det er en af pigerne, så kommer du ind i min gruppe på Facebook, og der kan du egentlig bare skrive, min søn har akne, hvad anbefaler I? Så kommer der sådan en masse svar. Og hvis du er helt lost, så skriver du til den, der har signet dig op, og måske skriver de til mig, og så kan man på den måde. Men det er egentlig hjælp til selvhjælp. Ja. Så det er et univers, der gerne vil have jer væk fra at skulle konsultere andre, men man skal ind af hele tiden. Og kigge og mærke og dit og dat, ikke? Hmm. Det er jo meget interessant, det du står og siger. Det kunne du måske ikke selv lide. Nej, og det lærer man på et tidspunkt, og man skal ikke kunne det, jeg kan. Man kan bare lige så stille og roligt lære det. Hmm. Ja. HD Clear, den handler også om værdighed. Og det er en meget smuk blanding. Jeg bruger den en gang imellem bare som parfume. Bumser, der ligger også noget uværdighed i det, og noget vrede og noget energi. Og mange teenager ender med bumser, fordi de er under udvikling. Og den der tid fra 13 til 19, den er massiv og vanvittig, og man bevæger sig væk fra noget og hen imod noget, man ikke ved, hvad er. Og afhængig af, hvor meget man har til at styre det, så er det en svær proces. Det ved I alle sammen. Jeg kan se på, at I har været teenager engang. Og det var en vild periode, ikke? 20'erne synes jeg også var rimelig langt ude, og så begyndte det for mig at blive bedre i 30'erne. 40'erne, jeg er 44, de er geniale. Det har jeg lyst til at sige til alle. Jeg har hørt 50'erne, de er endnu mere geniale. Vi ved det ikke, men der er noget genialt ved det hele. Hmm. Giver det mening? Ja. Ja, fedt. Så jeg har sagt til jer nu, at det fysiske og det mentale og det energetiske plan hænger sammen. I kan egentlig arbejde
et af stederne. Hvis I er nogen, der er meget mentale, så går I til universet mentalt. Hvis I er meget følelsesagtige, går I til universet med følelsesarbejdet. Hvis I elsker energiarbejde, så starter I der. Uanset hvor I starter, så laver det den her homeostase, der får alle aspekterne med. Hvis I går mod essensen, og det har I gjort, fordi I er reddere. Så nu kender jeg lidt efterhånden, hvor vi hængt ud lidt tid. Det er ligesom, at man sidder en bar i en halv time, så ved jeg, ja, du er sådan en, der... Det er lidt den energi, jeg tapper ind i. Når man er reddere, så er man gået mod sin egen essens. Man er begyndt at ære andres behov, eller andres holdninger, eller andres ditten datten, fordi det er bare nemmere. Det er sådan en tendens, man har kørende. Hver gang vi går imod vores essens, jeg kan mærke, at jeg skal gå til højre. Godt, jeg går til venstre. Hvorfor gør jeg det? Jamen det er fordi Sonja står over til højre. Jeg magter ikke den der snak med hende hver gang, så jeg går til venstre. Så går man mod sin essens, og man lader Sonja diktere altså en afvej i virkeligheden. Jeg plejer at kalde det et negativt valg. Så det er sådan noget, jeg har lært mine børn også, og det bruger de i stor stil. Elvira ringer, jeg kan mærke, far, det er et negativt valg for mig at tage bussen hjem i dag. Det regner. Så jeg tænker, om du har lyst til at køre mig eller hente mig. Og Mads, han ved også, hvad negativt valg er. Nogle dage siger han, det vil jeg sgu gerne. Og andre dage siger han, jeg kan mærke, det er et negativt valg for mig at sætte mig i bilen. Så du er desværre nødt til at tage bussen, skat. Så hun sådan noget, shit, den virkede ikke helt. Men det er det princip, der ligger der. Og det er også det, der gør reddere forvirret. At ofte så det, der vil være et positivt valg for jer, det føler I skaber negativitet over for nogle andre. Er det ikke rigtigt? Det er derfor, I vælger jer selv fra, fordi I tænker, at det bliver de lidt kede af, eller det er dumt, eller der er nogen, der bliver sure, eller konflikt, eller hvad det kan være. Så energien fra et negativt valg koster kassen. Jeg plejer at se, at min far, han er revisor, han er pensioneret nu, men han havde sådan en lommeregne, hvor han sad hele min barndom, så kom der papir op, og jeg tænkte, shit, det er et ordentligt regnskab, de der skal have gang i. Det er sådan, jeg ser et negativt valg. Min far, der sidder, og så flyder det bare op med bilag og notager og regninger. Energien fra det skal et sted hen. Det har jeg også lært nu, den ender i kroppen. Og det er derfor, I får sådan lidt, det er også lidt vildt nu. Så alt har en konsekvens. Energetiske negative valg, det svarer til at drikke gift. Er det så alvorligt, Christine? Ja, det er jo derfor, vi får fysiske skader og på sigt dødelige og alvorlige livsstilssygdomme. Så det er meget alvorligt, og det er i høj grad tilsvarende gift. Så kroppen ender med alt det, vi ikke tager ansvar for, energetisk og mentalt. Og jeg elsker den sætning, jeg selv har fundet på. I sidste ende må vi alle mærke. Det er sådan, det er. Ikke? Det er derfor, at de fleste, jo ældre de bliver, jo flere skader får de. Til sidst kan de ikke rigtig gå. Der kommer håndbind og knæbind og krykker og de der. Man kan se, det er sådan en krop, der ikke rigtig kan mere. Vi har lært, at det er sådan alderdommen er. Da jeg mødte Louise Hay op i 80'erne, hun var bedre i en yoga pose, end jeg var. Det kan jeg lige godt sige til jer. Så hun var en kvinde, der på ingen måde var i forfald, fordi hun var energetisk i kontakt, og fordi hun ikke havde taget alle de her negative valg. I hvert fald fra 40'erne opad. Hun fik jo brystkræft, og det blev sådan hendes vendepunkt. Så mange bruger olierne til symptombehandling i mine øjne. Det vil sige, at de kigger på, jeg har hovedpine, nu bruger jeg en olie til det. Jeg har akne, nu bruger jeg en olie til det. Jeg går skridtet videre og arbejder med årsager, fordi det er sådan det, der er min sådan, det der, jeg kommer fra. Det, der er fælles for os alle sammen, det er, hvis vi vil have nye resultater, skal vi handle på nye måder. Det ved I også godt, I gør det bare ikke altid. Så alle de steder i livet, hvor I sidder lidt fast, hvor I er stagneret, hvor der ikke er flow, det er de steder, I ikke vil handle på nye måder og nye nærende måder, I insisterer på selvsabotagen i virkeligheden. Så hvor sporet mellem krop og sind, det er følelserne, og det ved I også alt om, så det behøver jeg ikke sådan at sige så meget om. Så når vi har styr på det med krop og med bevidsthed, så bliver det sidste step, krop og følelse, så bliver det sidste step bevidstheden. Og det er den der bevidsthed, der går ind og siger, bare drop kaffen i det hele taget, eller lad være med den aftale, eller dit dut, eller dat. Så jeg tænker, at vi tager en lille øvelse nu. I kan ikke dumpe, I kommer ikke til eksamen, det kommer ikke på YouTube. Så I deler bare med en sidemand, I synes ser nogenlunde søde. Hvis der ikke er nogen søde der, hvor I sidder, så minkler I lidt. Og det, I skal dele med hinanden om, det er, hvilke fysiske udfordringer oplever jeg lige pt. Og I må også gerne diagnostisere jer selv og sige, hvorfor det er sådan. Jeg har ondt i mit knæ, det er fordi, jeg har et arbejde, jeg ikke kan lide-agtigt. Så den ene snakker,
den anden lytter, så ringer jeg med min klokke, og så bytter vi, så det er den anden, der snakker, og den anden, der lytter. Og så får vi bare lidt fysiske udfordringer i spil. Mm? Så i gamle dage, var jeg ved at sige, der ville jeg jo så have skulle spørge jer, hvad kæmper I med, og hvor startede det, og hvad gjorde din mor, og hvad gjorde din far? Nu glider jeg helt let over det, selvfølgelig gør jeg det, og siger, I går hjem og googler den udfordring, og så doTERRA, og så finder I olie til det, og ellers spørger I den, der kan hjælpe jer, og så får I vejledning i det. Og det er egentlig sådan, vi gør det nu, at det er så nemt, og det er det, jeg kalder lavt gære. Og selvom I har tumlet med det i mange år, så er der nu faktisk løsninger, som er ret hurtige og dybdegående, hvis I er klar. Og hvis ikke, så er der olie til det også. Utålmodighed og stagnation og alt muligt andet. Ja? Ja, ja. Og det er fordi du lige nu tager bare ind i den der oneness, at altså alt er alt, og vi har en fli af det hele, og vi er det hele, og alligevel, så i livet vil du opleve, at der er nogen, der bare taler til dig. Og måden, man finder ud af det på, når man kommer ind hos doTERRA, det er, hvad er det for en olie, jeg har hver måned på mit køb? Det er de olier, der sådan er virkelig brugbare for mig, ikke? Så det er den måde, man hurtigt finder ud af, at selvom man elsker alle, så har man sine favoritter. Sådan er det bare. Det er fordi, det er dem, der taler virkelig til en. Copaiba vil være en af mine yndlinge. Jeg plejer at sige, at jeg har en lang top 3. Der er ikke kun 3 på, men det betyder, at det er dem, jeg virkelig elsker. Copaiba vil være en af dem for mig. Den giver ro på nervesystemet, og det gør den sådan instantly. Det har jeg ofte brug for, fordi jeg er særlig sensitiv. Så selv når jeg har lavet de her foredrag 8.000 gange, så bliver jeg blusende, når jeg skal starte. Og jeg troede i mange år, jeg havde sceneskræk. Og det havde jeg egentlig også, og jeg arbejdede lidt med det. Men nu er det bare energi, og jeg ved, at det er sådan, det er. Men fordi jeg ved, at I skal kigge på mig, og jeg kan mærke, når I tænker, hvorfor blusser hun lidt, er hun generet? I kan jo tænke alt muligt. Så bliver jeg stresset ekstra. Så inden jeg går på, tager jeg altid 3 dråber Copaiba. Hvis jeg er ekstra stresset, kan jeg sagtens finde på at tage 4, og den giver mig den der ro. Hvis jeg ender i en dramatrikant i mit eget liv, er det altid Copaiba, jeg rækker ud efter. Bella og jeg, inden vi skal sove, det er altid Copaiba, så vi får den der dybe, blide søvn. Og derfor er den altid på vores bestilling. Den løber vi ikke tør for, vi har også ekstra i skabet. Det er lidt ligesom de der fødevarer, I ikke vil løbe tør for. Det sker ikke. Min Oatly til min kornkaffe, tro mig, den løber jeg ikke tør for. Så den står på hylden, og jeg tager aldrig den sidste. Det er kun, hvis jeg sådan virkelig er stresset, og så ved jeg, at jeg skal sende masse ud et stresskøb efter en Oatly, så er det fordi, jeg har brug for virkelig at værne lidt om mig selv. Giver det mening? Ja, men jeg tror ja. Stadigvæk, når man står i starten. Ja, ja. Hvorfor noget er vigtigt for mig? Ja. Ja, så du må vælge, og så må du afprøve, og så må du se, om det var det, der skulle til. Og så når du får mere sådan finesse omkring det, så vil valgene skrumpe mere og mere ind. Mm, fedt. Ja? Men der var det så et flødevarer og sådan noget. Ja. Hvorfor oregano og basilikum og citrus og sådan, hvad er fordelen? Altså, hvorfor skal man tage olierne frem for at gå ud og tage en dusk basilikum? Det er der vanvittigt mange, der spørger mig, det er også et godt spørgsmål. Det er egentlig, fordi de er meget koncentreret, så man får sådan en PhD i stedet for et ord. Og det er effektivt, hvis man virkelig skal have noget, der taler hurtigt til kroppen. Så det vil være svaret på det. Ofte kan man sagtens bruge alle de krydderurter også, men det er ofte bare ikke, det er ikke samme potens i virkeligheden. Det er jo sådan, jeg har ikke en rose med i dag, men den fås i en 5 ml, og til denne her vil man bruge 10.000 rosenhoveder. Så det er meget. Ja. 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 Kan man google på følelsen eller energiniveau? Eller? Ja. Fordi du koncentrerer dig meget om det fysiske. Altså. Nej, egentlig koncentrerer jeg mig meget om det følelsesmæssige, men i dag har jeg åbenbart talt meget om det fysiske. Gå ind og google hovedpine. Gå ind og google, du er ondt der. Ja, så i min bog, den kan du lige kigge på i pausen, den kan du få gratis af pigerne som e-bog. På dansk. At nogen af os vil bare have en rigtig bog, så den sælger vi til 100 kroner, så I kan tage en med i dag, eller få den gratis som e-bog, eller begge dele. Og der er alle følelserne beskrevet på den store klinge, så den vil du elske. Det er jeg helt sikker på. Mm. Ja? Jeg tænker på, at i starten her, når man afprøver, er der et bestemt tid, du skal give det 3 dage, eller er det bare sådan en, ej, nu kan jeg mærke, det her det hjælper mig ikke videre, eller så har du nogle Til dig vil jeg sige, du er sådan en type, det hjælper mig ikke videre, jeg skal videre, og så gør du bare det.
Og andre, nogle af de er, der var sådan lidt, virker det, virker det ikke? I skal sådan lige blive lidt ved, fordi I kan ikke helt vurdere faktisk, om det virker eller ikke virker lige nu. På sigt vil det ændre sig. Du er helt klart en profil, der udmærket kan mærke det, og du er egentlig så klog og har altid været det, men du har altid spurgt andre om råd. Og det er dumt. Altså, jeg kender typen. Ja, så du skal kun lytte til dig selv fra nu af, fordi du ved alt. Godt. Ja. Så livet er simpelt. Det kan jeg sagtens sige. Det er altså virkelig min dybe overbevisning som 44-årig. Livet er simpelt. Jeg har kompliceret mit liv. Det betyder ikke, at livet ikke er simpelt. Livet ikke er simpelt. Olierne har virkelig bekræftet mig i nu. Det er simpelt. Det er ti stille. Find olie, og så ti stille lidt mere, og så nyd roen eller væksten, eller hvad det er. Alle de steder, I komplicerer tingene, I kan lige scanne jeres liv. Er det kærligheden? Er det bestemt venskab? Er det økonomien? Er det jeres bolig? Vi har sådan nogle yndlingsområder, vi komplicerer. Vi er pisse gode til én ting, og så er vi horrible til noget andet. Sådan er det tit, når man er menneske. De steder, I komplicerer tingene, eller nu er vi jo reddere i dag, andre mennesker komplicerer tingene for jer. Det er samme hylde, I komplicerer tingene. Det er områder, hvor I har modstand. Hvorfor har I modstand? Nu giver jeg bare svarene, så I behøver ikke at svare selv. Det har vi, fordi vi har lært at tilpasse os. Når vi tilpasser os, så gør vi noget, der ikke er lige for os. Vi prøver at være runde, selvom vi er trekanter eller omvendt. Det skal give smerte og irritation. Når vi tilpasser os, så skaber vi modstand. At komme en trekant, I kender de der babyredskaber, trekant ind i den runde hul, det giver modstand. Der er jo masser af mennesker, de sidder med, som en trekant og prøver at komme ind i et rundt hul, og de har brugt hele deres liv på det, og det har kun været modstand, og de ved ikke, hvorfor det er sådan. Det er egentlig det, oliernes budskab også er, og mit budskab også er. Find ud af, hvad for en form du har, det vil sige, hvem er du som type. Stop med at tilpasse dig, så kan du bande på, at der kommer flow. Og vi snakker ikke kun flow på et område, vi snakker hele paletten. Med tiden er det det, der vil indfinde sig, fordi lige tiltrækker lige, og på hele paletten vil I kunne begynde at mærke det her flow. Så jeg plejer at sige hjemme hos mig, at nejer er hellige, og de skal æres. Det er virkelig svært at være sådan en type, der ærer et helligt nej i en verden, der er i hellig krig for at tilpasse sig. Er det ikke rigtigt? Jeg har lovet, at jeg ikke vil snakke om masker i dag. Jeg kan ikke lade være, så vi må lige klippe det ud bagefter. For mig er det simpelthen et nej at have en maske på. Og vi skal ikke blive enige om det og alt det der. Det giver ikke en god debat altid. Så jeg skal nu, når jeg er i offentlig transport, det er jeg aldrig, men på Molslinjen ture og være sådan en, der ikke har maske på. Og det er egentlig det, der er essensen af hellige nejer. Det er, at ofte bringer de frygt, hvis vi har lært at tilpasse os. Så et helligt nej, det er det nej eller ja, vi mærker inden frygten og inden alle vores historier. Ikke? Så har du lyst til at tage maske på, Christine? Nej, det har jeg ikke. Okay, så går du bare op på Molslinjen og tager den med de ansatte deroppe. Så kommer frygten og kopejebagen, og må man det, er der en bøde? Egoet er i alarmberedskab. Er der nogen, der er sure? Møder du den, der er virkelig syg? Skal du have en snak om det? Altså alle de der ting, jeg ikke kan lide, kommer på banen. Så de der nejer, der er virkelig vigtige at ære, men som er uden for jeres komfortzone, og det gælder også jer. Så nejerne og jerne, som er virkelig vigtige, som jeres ægte del vil gøre, de er forbundet med frygt. Der er sådan en mur af terror, som I egentlig skal igennem, og så kommer I ud på den anden side, hvor der er mælk og honning i gaderne og alt det der. Men indtil da er det sådan meget skræmmende. Så hvis I typerne, der har lært holdt jer nede af tilpasning, så vil det være en skræmmende periode for jer at begynde at ære jeres jæger og jeres nejer. Olierne hjælper. Copaiba er en af de rigtig gode. Den tager frygt og smerte og angst. Det er egentlig doTERRAs. Ja, skal vi lige have den rundt inden pausen? Det er doTERRAs alternativ til cannabisolie. Man bliver ikke skæv eller høj. Der er ikke THC og alt det der i. Ja, det var en skam. Jeg elsker Copaiba. Jeg er sådan en, der altid har ærget mig, jeg ikke kunne ryge eller tage kokain eller sådan noget. Fordi jeg har rigtig tit i mit liv haft brug for at virkelig bare chill the fuck down. Så min go-to har været lidt hvidvin. Det bliver man ikke sådan helt skæv af. Lige den første glas, den er god, så det holder jeg mig til. Copaiba har nu realiseret det ønske for mig, at jeg bliver helt chill,
helt roligt, uden at skulle være på stoffer. Det er sådan den bedste måde, jeg kan sælge den blend på. Den er fra Brasilien. Nogle meget, meget smukke, høje træer, og det er saften af træet, man destillerer og laver til Copaiba. Du ser ikke glad ud. Nej, det lukker ikke godt. Det er sådan en blanding mellem kamp for os og et eller andet, der... Den smager ligesom at slikke på en sauna. Jeg har prøvet at slikke på en sauna. Vi har en sauna derhjemme, og den smager sådan. Ja. Ja. Så du har lidt modstand på den. Og når man har modstand på en olie, så har man modstand på det, den står for. Det er det irriterende. Så der kan man sådan gå ombord i den og se, hvad ved den mig egentlig. Så den vil være god for dig at komme i en kapsel, så du ikke skal dufte for meget til den. Første gang jeg tog en dråbe, det skulle jeg måske have sagt, inden jeg gik i gang, der fik jeg migræner og måtte gå i seng. Det er ikke så velvalgt. Og Copaiba hiver alt mørke op i lyset. Sådan fuldstændig. Derfor er den også genial til skyld og skam. Hvis I redder, så har I læst en bog eller to om skyggebegrebet og skyld og skam og ved alt om det. Det er den sådan fuldstændig genial til. Du havde et spørgsmål. Ja, jeg har den selv derhjemme. Ja. Jeg har tænkt meget over, at jeg faktisk næsten ikke har kunnet duften eller næsten ikke har kunnet smage den. Ja. Det er vildt skægt, ikke? Der er en, der er ved at dø, og du er sådan, altså, whatever. Og det er sådan, vi er som smagstyper. Nogen synes, noget er stærkt, andre synes ikke, det er stærkt. Og det betyder ikke, at den ikke virker for dig. Det betyder heller ikke, du har faktisk ikke modstand på den jo. Kan du direkte lide den, eller er den neutral? Jeg kan godt lide den, ja. Jeg har kunnet mærke, at den har sænket mit stressniveau. Ja. Eller, ja. Ja, lige præcis. Så du har meget ikke modstand på den der chill down? Det er en god ting. Og du har lidt modstand på, hvad den står for. Vi ved ikke, hvad det er. Det behøver vi ikke gå ind i lige nu. Du nyder bare, at du lugter lidt ubehageligt på hånden. Det var godt, du fik den på hånden. Ja. Så, hvad betyder det, når man virkelig ikke kan holde den ud? Det betyder, at man har modstand på det, olien står for. Så man bliver lidt chill down. Ja, måske. Så den er god for en, eller hvad? Ja. Altså, alle olier er gode for os. Nogle er virkelig gode, fordi de tager hånd om et behov, vi virkelig gerne vil have transformeret. Har vi modstand på en olie, så har vi modstand på den vækst, der ligger. Copaiba, det vil være... jeg brainstormer bare, at I holder fast i noget skyld eller skam, der er blevet en del af jeres identitet, som I ikke rigtig... Du smiler allerede, kan jeg se. har lyst til at slippe. Det kunne være sådan noget. Og det kan også være bare, at det at chill er svært, det kan også, altså det smiler du lidt til. Så det er sådan meget individuelt. Ja. Så man skal sådan virkelig dykke ned i alle de her ting. Og I skal jo ikke gå herfra og tro, nu har I lige lært lidt om olier. Det svarer til, at vi har lært spansk i 3 timer. I kan sige hola, jeres mands børn, når I kommer hjem, var det en god dag? Yes, hola. Det er det, I kan. Det skal I ikke stresse over. Fordi jeg kan en masse, så skal I ikke gå i stress over det. Så der er bøger og apps og dit og dat. Jeg skal bare lige høre, bogen for eksempel beskriver den til lige præcis den her olie. Ja, så I går op og lurer i den i pausen. Der beskriver jeg de følelsesmæssige aspekter. Og de olier, jeg har erfaring med fysisk, ridser jeg også lige op. Ja, så det er udfordrende, men nemt på en og samme tid. Lad os holde en, skal vi sige, en halv time. Så en lille times tid har vi tilbage. Det, jeg egentlig skifter over til nu, det er, hvordan køber man de her produkter? Hvordan starter man? Hvad gør jeg lige herfra? Og hvad handler det hele om? Og der er også stadig tid til spørgsmål. Så det, jeg vil starte med, det, jeg plejer at sige til folk, når de starter, det er altid godt, jeg er jomfru, I har hørt det, oprydning og genopbygning. Så oprydning er sådan altid trin 1 for mig, og så genopbygger vi fra et fundament, der er mere solidt i virkeligheden. Ikke? Jeg elsker også sammen med min mand at renovere ejendommen. Mads laver alt håndværket, jeg har alle designidéerne, men vi kunne aldrig drømme om at arbejde ud fra et dårligt fundament. Og det starter altid med at rive noget ned, og så starter det med at genopbygge noget nyt. Man bygger ikke et nyt køkken, før det gamle er taget ned. Og det forstår vi ikke altid helt, når vi arbejder med kroppen. Så en af de mest effektive olier til... og nu har I rigtig været op og pille her, kan jeg se. Det er meget vellykket. Hvad siger du? Nå, det er derfor. Så det er Mads, der har pillet. DDR Prime. Det er sådan en blandingsolie igen. Der er frankincense i og alle mulige andre olier. Det står i min bog. Jeg kan ikke engang huske alle olierne, men de går ind og skaber transformation. Så DDR Prime er olien for transformation. Den fås også i sådan en fast food udgave. Det er sådan min yndlingsversion i sådan en lille soft gel.
Så her er der 4 dråber olie i en lille pille, og det er ikke plastik, det er ikke dårligt. Det er sådan noget vegetabilsk halløj, og den har vi haft 20 gange i gruppen, men det er klart, det vil man gerne høre, når man er helt ny. Hvad er der i de kapsler der? Så enten 4 dråber af den, eller sådan en soft gel. Og spirituelt og energetisk er det olien for transformation. Det, der sker fysisk, det er egentlig, at cellerne får at vide af olien. Enten så skal I reparere jer selv, eller så skal I glide ud af kroppen, og så er I ude. Så det, der sker for nogle celler, det er, at de er uarbejdsdygtige eller skadet, så bliver de forvirret, og så begynder de at dele sig. Så celledelinger er noget af det, vi ikke rigtig gider at have i en krop. Så det er sådan en meget transformativ olie. Jeg plejer at anbefale den til alle. Og de skal ikke gøre andet end at tage en pille eller 4 dråber og så tie stille. Hvis I er sådan nogle Fanabranca-typer, det er måske lidt nedsættende, der godt kan lide en lille gibbernak, så et glas vand, 4 dråber i, så er det faktisk en ret lækker schus. Hvis man slet ikke er til stærke ting, så kan man ikke den slags. Så det skal I også lige vurdere. Jeg elsker de der soft gels. Min piger siger, at man bøvser DDR Prime-agtig bagefter, og det gør man. Det er sådan, det kommer op på sådan en lidt mærkelig måde. Så det skal man også vende sig til med olierne, at de gør alt muligt nyt ved kroppen. Så DDR Prime går ind og rydder op, sådan så der bliver space, og dermed lander transformationen. Så det er sådan virkelig et must. I kan google DDR Prime, og så se de udtalelser, der er. Så det er sådan noget med, at jeg har ikke længere Parkinson, jeg er blevet cancerfri, min autistiske søn har sagt mor for første gang, yadi yadi yada, og jeg har selv også hørt rigtig meget. En handicappet pige, der fik hjælp til at gå igen, og dit og dat. Så altså, det er et mirakelmiddel, tv-shop plus, vil jeg virkelig sige. Den næste, det er så copaiba, som I har lært at kende. Så den elsker jeg, fordi at det er den her olie, der sætter lys på alt mørket. Så igen oprydning og op- og ud-agtig energi. Skam er den laveste frekvens, vi kan være på. Den laveste vibration. Skyld er lidt bedre. Skam handler om, at jeg er forkert som menneske helt permanent. I de første mange år af mit liv var det sådan helt given, at jeg var forkert. Ligegyldigt hvor jeg var, så var jeg forkert og gjorde forkerte ting og tiltrak forkerte ting. Nu har jeg lært, at det ikke er sådan, det er, så nu har jeg sluppet det mønster af skam i virkeligheden. Skyld handler om, at jeg har gjort noget forkert, så derfor er jeg dårlig eller dit og dat. Skyld er lidt bedre, rent energimæssigt, lidt højere frekvens. Begge er i den negative del af frekvensspektret og meget, meget, meget nedbrydende. Så copaiba sammen med DDR Prime. Man kunne også tage 4 DDR Prime, 2 copaiba i en veggie cap hver morgen, og så var det eneste, man ligesom gjorde for at gå i gang. Og så handler det om at have tid og energi og rum til at tage al den vækst, der følger med. Det sidste, jeg vil anbefale til oprydning og genopbygning, det er vores kosttilskud. Nu bliver det virkelig tv-shop. Der er 3 dåser, eller hvad man kalder det i den her. Så jeg kan få dem ud på en elegant måde. Så sådan en 3 her. Der er en med olier, og de kan fås endelig som fiskeolier eller som vegetabilske olier, så vegansk udgave. Og så er der en blanding med alle vitaminer og mineraler, og så er der alle næringsstofferne. Man plejer at starte på kvart dosis. Her er der til en måned på fuld dosis. Så der vil være til 4 måneder på kvart dosis. Så ser man lige, hvad sker der i min krop. Jeg blev fuldstændig speedet og helt hyper, fordi for et år siden spiste jeg ikke sådan helt efter sundhedsbiblen. Jeg kunne sagtens spise en pose Doritos, ikke en pose, men nogle Doritos og en Pepsi, nej ikke Pepsi, nu brøvler jeg, en Cola Zero og lidt Doritos til frokost. Sådan en type var jeg dengang. Fordi jeg kunne, og fordi jeg stadig havde høj energi som 44-årig, så tænkte jeg, at det fortsætter vi med lidt endnu. Men efter jeg begyndte på dem her, så har jeg ikke rigtig lyst til den slags længere. Nu er det mere grøntsager, og jeg spiser slet ikke kød mere. Det er ikke sikkert, det kommer til at ske for jer, det skal I huske. Men jeg drages mere og mere af det lette, og det luftige, og det vegetabilske, og faktisk det veganske. Jeg bliver mere og mere vegansk. Og det er egentlig ikke noget, jeg har valgt, føler jeg. Det er egentlig bare en udvikling. Så cellerne vil have mere af det, de får. Og hvis de får sådan en ordentlig boost, så vil de egentlig hellere have mere af det, end alle de der andre ting. Så hvis man kan klare en kvart dose, så skruer man bare op til en halv. Og målet er at komme op, sådan så man tager 2 af hver af de her morgen og frokost. Så det er egentlig 12 piller, det er en del, men det vender man sig lynhurtigt til. Ja? Nu siger du, at man kan
kan klare det? Hvordan mærker man ikke? Så jeg blev sådan virkelig speedet. Altså virkelig speedet. Og nu har jeg jo ikke taget kokain, som jeg sagde til jer, men det ville være sådan en følelse. Sådan her ryste, og min krop var ikke vant til at få så meget næring på en gang. Den var sådan, hvor er vores Doritos, og hvorfor er der ikke Cola Zero, og sådan en hel forvirring. Så nu kan jeg sagtens klare det. Der skal ikke gå mange dage. Jeg har faktisk, der var en gang, hvor de var udsolgt, hvor der lige gik et par dage, så begyndte jeg at blive desperat, så jeg kan mærke det lynhurtigt. Og det, der jeg hører fra mange, det er, at de siger, virker det ikke, jeg ved det ikke, så plejer jeg at sige, prøv at stoppe med dem en måned. Og så går der aldrig mere end en uge, så de er sådan, okay, jeg skal på dem igen. Jeg kan mærke, at jeg fik det værre, da jeg stoppede. Ikke? Så nogen har kun brug for en halv dosis. Det kan være, at I spiser godt, eller på en eller anden måde har lært at tage af jer selv bedre end mig, så kan en halv dosis være rigeligt. Villas og Elvira tager halv dosis, Bella tager kvart, og masser af jer tager fuld. Så det er sådan, ja, sådan det er hos os. Vil du sige noget? For eksempel, at de der er kvart, eller hvad? Ja, de er, ligesom Tyskland. Ja, hvad vil du sige? Er den også sådan meget udrensende? Altså, ja. Og det er de her også vanvittigt udrenset. Det er sådan lidt homeopatisk rejse. Alt ens ting, man troede, man var færdig med, de blæser op på samme tid i den første stykke tid. Mange bliver vanvittigt trætte, faktisk i 1 til 3 uger, og tænker, det er virkelig et lorteprodukt. doTERRA, de har lært, at det tager cirka 30 dage, før man sådan lander ordentligt i det. Så hvis man efter 30 dage synes, det her det er ikke godt for mig, så jeg tror, det er helt op til 45 dage, kan man få alle pengene retur. Så på den måde er det smart. De koster 750 kroner. Efter et år som kunde, det er jo med point og dit og dat, så kommer de ned på cirka 500 kroner. Så der får man sådan en kundepoint. Så det, altså det kommer an på, hvor meget man tager. Så fuld dosis vil den holde i en måned. Okay. Jeg har mange par, der tager halv af hver, så deler de bare sådan en her. Masser af jer, vi er bare sådan nogle, vi blæser for meget energi af, så vi vil gerne bare have fuld dosis. Ja. Det skal alle, altid. Ikke mere end andre, men det vil være rigtig dårligt ikke at drikke vand, fordi du udrenser uden væske, og så er det sådan helt skidt. Ikke? Det ved jeg også godt. 2-3 liter om dagen gerne. Ja, mega irriterende. Det skal vi også lære. Ja. Ja. Så et fundament uden mangler er virkelig afgørende. Og de her piller, de lindrer virkelig hele det her mangelsæt op, og kroppen får det, den har brug for, og det er næring på et dybt plan i virkeligheden. Så det er sådan, jeg plejer at anbefale at starte. Lige inden jeg går videre, så vil jeg lige tale om jeres goodie bag, ellers så glemmer jeg det. Pigerne har været tjekket og lavet goodie bags til jer. Der er en deep blue rub, som vi kan sende rundt, så I ikke behøver at bruge den, I har fået. Lad være med at lugte den, så skal vi høre på det her en milliard gange, så I sender bare videre. En lille ært tager I på hånden, hvis I tør, og så om i nakken. Er I typer, der har hovedpine og nakkespændinger, så spørger I lige jer selv, gider jeg, at min nakke bliver helt vildt varm og opblussende, eller venter jeg lige til, jeg kan gå hjem og bruge denne her? Så det mærker I lige selv efter. Hvis I har noget med knæet eller andet, så er I velkomne til at smøre det hele vejen rundt. Så I har fået en lille prøve på Deep Blue. Det er doTERRA's alternativ til Voltaren. Der er ikke flydende panodil eller smertestillende på den måde, men der er olier, som virker smertestillende. Det, der er smart, det er, at der er også olier. Der er Blue Tansy, så den er blå, olien, og blå i grenen. Blue Tansy handler om inspireret handling. Så vi begynder den der historie om, hvorfor er det, du har smerter, og hvad er det, du skal gøre anderledes, og hvordan fungerer de her ting. Vi har den i en liter fra USA med pumpe hjemme på vores badeværelse, og bruger den alle sammen hæftigt, fordi vi er sådan nogle typer, der bare er i gang og har brug for lidt en gang imellem. For mig handler det om, at jeg er for stillesiddende, og for ungerne handler det om, at de er for vilde og blæser rundt. Og Mads, han er lidt af det hele. Han får ondt, hvis han er for stillesiddende og skal lave for meget computerarbejde. Når han er ude at være håndværker, så er det egentlig bare sådan lidt reparation af en vild dag i marken. Alle jer, der er sportstyper, der er den også helt genial. Så der er Wild Orange. Der har I fået en lille 5 ml, og det er jo faktisk olien for Abundance. Så den kan I gå hjem og komme i, jeg elsker den i dansk vand. I kan også bare komme den i almindelig vand. En dråbe er nok i en karaffel eller et vandglas. Og så vil den egentlig inspirere jer i en kreativ retning.
Så når vi mangler penge, eller abundance er jo mange ting, når vi mangler tid eller energi eller whatever, en sød mand, så er det fordi, vi ikke er kreative nok. Nej? Så mangel på noget, det er mangel på kreativitet i virkeligheden, og idéer, vi ikke rigtig orker at handle på. Wild Orange inspirerer os til at handle, og er sådan en børneagtig, hyggelig ven, der ligesom får os tilbage til alt det der, livet i virkeligheden handler om. Så vi bliver rige af at berige andre, og hvis vi ikke har kreativiteten på plads, så har vi ikke noget at berige med, og vi har ikke idéer til, hvordan vi kan berige. Og på den måde, så kan den olie booste det. Ja. Hvis man har for meget i gang, går den så ind og stabiliserer det, eller gør den så bare ondt værre? Det er der, du skal have Copaiba. Det er bare den, jeg kan lide. Ja. Så den sætter gang i lykkebobler, fantasi og begejstring, og måske skal du lige have en lille Copaiba også til at... Eller peace. I diffuserne i dag har vi balance, det er i Soltes bud på mange ting. Du er også mor til tre, så balance vil også være en olie. Har jeg den med? Det ved jeg ikke lige. Jeg skal lige se, om du kan lide den. nej, jeg kan ikke lide den. Har I balance, piger, et sted? Ja, perfekt. Så ser vi lige, om det sådan er over hele paletten, du ikke gider at slappe af, eller om det bare er en anden måde at slappe af på. Den er ikke helt god. Nej. Nej. Vi giver dig lige et sidste skud, og ellers så må du bare... Altså, lavendel, er det jo sådan noget, man har hørt, det kan skabe ro? Det er ikke lige den ro, du har brug for, vel? Det er sådan en ordentlig chiller, vi godt vil have. Peace. Er det bedre? Det er bedre. Ja, den er god. Godt. Så kunne du starte der, og så ser vi, om det i virkeligheden er balance eller Copaiba, der får i mål, eller om du kan komme langt nok med den, ikke? Jo. Ja. Så sådan går man til olierne. I har fået to bolcher. Det er nogle af mine yndlingsbolcher. Der er Ongardi. I starten tænkte jeg, hvorfor er der Ongardi alt? Nu synes jeg, der skal Ongardi alt. Altså kan vi ikke få det indført? Så grænsesættende blandinger i munden i 10 minutter, eller hvor meget bolcher tager, det er eminent. Også til de af jer, der har candida på tungen, er det fuldstændig eminent. Når man har børstet tænder, og så et bolcher på den måde, virkelig fantastisk. Eller hvis I bare har brug for at sætte grænser, så ind med et bolcher. Lidt. Altså, så de er der slet ikke må få sukker. I kan ikke ty til den, men det er ikke sådan et helt slemt. Altså, så det... Ja, ja, ja. Altså, og hvis det ikke virker, så skal du finde på noget andet, ikke? Så det er sådan, ja. Tandpastaen, der er ikke sukker i. Så det er et bedre bud, hvis man har candida. Den børster I tænder med, der er her, I ved fra tandlægen, en lillefingernegl. Så der er sådan 4-5 aftener, I kan afprøve med den her tandpasta. Jeg synes, den var vildt stærk i starten. Det synes du også, ja. Og det er noget, man virkelig skal lære. Børn skal virkelig øve sig på det. Bella, hun bruger den nu, som om det er helt normalt. Hun skulle også lige væk fra den der jordbærsmag, hun ned og kendte. Nu kan I afprøve den og se, om det er noget for jer. Så har pigerne også lavet sådan nogle roller. I kan prøve, inden I går hjem. Det er sådan nogle blends fra en... amerikansk, kinesisk akupunktør-type. Hun hedder Desiree Mangendog. Virkelig skøn og sådan indiansk-agtig type. Jeg tror, hendes mor er fra Korea. Det ved jeg går aldrig, de der detaljer fucker jeg altid op i. Hun er fra USA. Den her hedder Just Say No. Så det er sådan en amerikansk blend, der handler om det her med at ære det negative valg og bare sige nej. Der er denne her blend, der hedder Responsibilities, som egentlig handler om, at man tager 100% ansvar, ikke for meget og ikke for lidt. Og så er der en, der handler om, vær dig selv, be yourself. Så sådan kan man også gøre det. Jeg har en blend her. Det her ser jo sådan virkelig tjekket ud med guld og det hvide, og det der, det er sådan Isoldes måde at gå til livet på. Man kan også tage de her sådan apotekerlignende, og så har doTERRA sådan nogle klistermærker med alle olierne. Og så kan man sætte på, hvad for nogle forskellige man har kommet i, så man kan huske, hvad det er. Denne her, det vil være en blend, der hedder More Money, som man ruller på. Og så for nogen lander pengene på sådan magisk vis. Altså, der sker et eller andet, det har vi set en milliard gange. For andre er det sådan noget med, at de får idéer til noget nyt, som de handler på, og så tjener de flere penge, eller de holder op med noget, der blokerer for penge, og så kommer der flere penge. Så alle de der temaer, I har i jeres liv, kan I egentlig finde blends til. Så bogen her hedder I'm Fabulous, og der er også en blend, der hedder I'm Fabulous, som handler om at være fabulous. Der er en, der hedder Royalty, og
Denne her I Am Magnetic, og så kan man købe sådan en flot klistermærke. De er, der er meget kreative. I vil have lyst til at købe klistermærker med jeres eget logo, og så kan man lave en lille blend til alle sine kunder, eller når man laver yoga, så får alle en blend med hjem. Eller, altså det er jo sådan, for mig som kreativ er det sådan det vildeste, hyggeligste univers, hvor man sådan virkelig kan give den gas. Så det vil være også en måde at arbejde med olierne på. Spørgsmål? Ja? Det er måske lidt fjollet spørgsmål. Den der blå tube. Ja. Nu har jeg smurt lige meget på i begge sider. Ja. Hvorfor kan jeg ikke mærke det i den ene side? Så venstre side er følelser, og højre side er det følelsesmæ, eller er det fysiske. Så der kan være noget der. Og hvordan er det? Er det venstre, der er mor, og højre, der er far? Det kommer an på, ja, så eksperten. Ja, så der er noget om det. Så den ene side har mere brug for det, end den anden side. Mm. Ja. Og egentlig er det ligegyldigt, fordi det har olierne jo selv haft styr på. Ikke? Ja. Det er jo bare sjovt, men ja. Man kan mærke det den ene side. Ja, ja, ja. Så kropsterapeuter vil sådan 100% kunne guide dig igennem den. Og, mm. Så det her, det er et begyndersæt, kunne man kalde det. Det hedder Family Essentials. Der er 10 olier i, og de er alle sammen på 5 ml. Hernede, der har vi de 5 olier, jeg talte om, til flueblandingen. Så den der blanding, der går ind og hos os fjerner forkølelse, influenza og alt det der. Så den er egentlig forebyggende, men også lindrende undervejs. Og i mine øjne er det plantemedicin. Det ord tror jeg ikke, man må bruge i Danmark heller. Det er da min yndlingsord. Jeg synes, det er sådan helt meningsfuldt ord. Så jeg tror, jeg en dag skal lave en bog, der hedder Plantemedicin. Selvfølgelig skal jeg det. Og jeg har ikke maske på forsiden. Så flueblandingen, alle familier skal have flueblandingen. Det giver sig selv altså til det ene og det andet og det tredje. Så det synes jeg er sådan helt. Det er også derfor, vi kalder det hjemmeapoteket på dansk. Så der er en lavendel med, vi har talt om. En pebermynte, det har vi ikke nået i dag. Den laver vi lige. En pebermynte experience. Experience. Så I laver en dråbe. En dråbe er 26 kopper pebermynte te. Så hvis I kommer to dråber i hånden, så er I oppe på 48. Det er sådan ordentligt spiffy. Så lader I dråben i hånden, og så tager I tommelfingeren, hvis I tør. I kan også bare sende videre og smile. Og så op i ganen. Hmm? Så laver I den her diffuser, sidder indånder lidt. I skal ikke have den i øjnene. Vi kan se det, hvis I får det i øjnene, så begynder I at lide meget, og det svir vanvittigt, og I beder om at komme lidt ud og sådan noget, så I skal virkelig være lidt mindful. De her, der er meget sensitive, kan mærke, at den er vanvittig, så I skal måske bare have den herud. Så indånder I. Så plejer jeg at gøre det, at tage resten i nakken, og faktisk også op i håret, og sådan virkelig smøre den ind-agtigt. Og så kan man sådan vifte lidt også, altså, og så kommer der sådan en kølende effekt. Så jeg er ikke nået til overgangsalderen endnu, men jeg ved, hvad jeg skal gøre, hvis jeg når dertil, fordi det er virkelig sådan en kølende effekt. Jeg må så også bruge den på feberbørn, så får de den lidt i nakken. Og så er der masser af eksempler på, at det sænker feber. Man må ikke sige, at det gør det, men det har vi erfaret igen og igen. Så den er fantastisk. Jeg bruger den som sådan en, klokken er 3, jeg drikker ikke kaffe længere, jeg gider heller ikke at have en Snickers, jeg tager lidt pebermynte. Dem, der drikker kaffe, kommer den i kaffen, og så bliver det sådan lidt after eight-agtigt. Eller man kan lave dadelkugler med den, som er sådan lidt pebermynte-agtigt. Nogle af jer elsker pebermynte, andre af jer synes, at pebermynte er irriterende. Pebermynte er en olie, der følelsesmæssigt står for lykkebobler og hjertets vej. Så den er sådan virkelig, virkelig fin olie. Kan I mærke, at den er sådan lidt opkvikkende og lidt opfriskende? Ja. Så den går ind til hjernen og sådan vækker den. Så også det her med, hvis man skal køre hjem, og man er lidt træt, så har man altid lidt pebermynte i bilens hvad hedder det, arrangement der, og så kan man sådan lige klare den lidt hjem. Så pebermynte er en af mine absolutte yndlinge. Så er den selvfølgelig også god til sådan alt det, vi kalder frisk mund, og alt det, som vi ellers kender pebermynte for. Så det er en rigtig fin olie. Der er også spearmint. Den har jeg ikke med i dag, men den er lidt anderledes. Kender I forskellen på pebermynte og spearmint? Den er sådan lidt mere jenga-tyggermi-agtig. Kan I huske det, tyggermi? Ikke helt lidt, nogen af jer kan. Ja. Spearmint går ind og booster kommunikationen. Så min søster er sådan en type, der i mange år har været meget stille. Efter en drop spearmint hver aften på tandpastaen, så har hun begyndt at blæse igennem på de sociale medier og taler til folket, så jeg næsten nogle gange er sådan...
Så det, det spearmint kan til, de er, der holder lidt på, på jeres ord, og de har, har på hjerte. Så pebermynte er også med i den her. Så er der en, der hedder Sengæst, som er en blanding. Jeg elsker den som roller på maven direkte. Til alt, hvad der sådan er mave-relateret, altså ondt i maven, hård mave, tynd mave, alle de her ting, vi kan gå igennem. Også køresyge og kvalme er den genial til. Over næseryggen, hvis I har bihule, halløj, eller ikke har luft nok i næseborene, så er sengas fuldstændig fænomenal. Jeg bruger den også til vores lille hund. Nu kan jeg ikke kalde hende valp længere, hun bliver 3 år til september. Så tager jeg en lille roller på hænderne, og så kører den bare langs buen på hende, og så stopper den der aktivitet, hun har i maven, eller hvad det er, hun har gang i. Så det kan man også. Katte generelt er ikke så vildt glade for olierne og skal have lov til at vælge til og fra. Hunden er lidt mere chill omkring det. Reglen med dyr er, at de skal kunne gå ud af huset, så der skal være en åben dør, så de selv kan bestemme, og så de ikke er fanget. For eksempel som her i et rum med 4 diffuser og en masse oliedamer. Det skal de have lov til selv at bestemme. Og det samme gælder jo egentlig også mænd og børn og sådan noget, at man må køre kvindelist og diffuse. I går, det kan jeg lige sige, Isoldes mand kom hen helt stolt, og så sagde han til mig, Christine, jeg bruger jo en af olierne som parfume. Det har Isolde lært mig. Så jeg med det samme. Nå, det var forgive. Så sagde jeg, er du en lille hissiprop? Så kiggede han på Isolde, ja. Og så kunne man se, at det var den der, det skulle min kone, hun har kørt sådan noget kvindelist nu. Så du havde egentlig bare givet ham den, fordi hun gerne ville have, at han skulle arbejde med sin vrede, så havde du bildt ham ind. Det var en god parfume, du godt kunne lide. Ja. Så det er sådan, man gør i Aalborg, apparently, hos jer. Ja. Så han var vild med den. Og det, han var vild med, det var jo egentlig det der med at blive en lidt blidere mand og have styr på vreden og alle de der ting. Men på den måde kan man snige olierne ind rundt omkring. Men alle skal jo have lov til sådan at sige ja til universet. Men hvis de siger ja til jer, så har I jo ofte olier på, og når I krammer dem, så kommer der jo olier i det kram, og så er det sådan, det er at kende sådan en som jer. Er den sidste, eller en af de næstsidste her, den går på lungerne. Så det er sådan en blend, der handler om alt lungerelateret, alt vejrtrækningsudfordringer. Astma har vi også god erfaring med, og alle former for lungeting. Lungerne står for, det er sådan det sted, vi opbevarer vores sorg og også vores begejstring. Og hvis vi har meget sorg, så er der ikke plads til begejstring. Det er sådan et par tåge, der holder på perronen. Sorgen skal mærkes og transformeres, før vi egentlig overhovedet kan blive begejstret. Det er også derfor, at når I er meget kede af det, så er det ikke det, hvor mange I er begejstret i også. Så på den måde hænger de to følelser sammen. Men smør er direkte på lungerne. Bella, hun har badet de sidste 3 dage på Shields Minde, der havde de sådan en pool. Og Bella, hun er sådan, hvis der er pool, så har man havfruhale med, og man møder op morgen, middag og aften-agtigt, og er der gerne i lang tid, indtil man bliver lidt halvkold og alle de der ting. Og så er der noget med hende og klor. Det er bare ikke altid en fed combo. Det sker aldrig, når vi er på stranden i samme omfang. Men hun blev sådan lidt lungeagtig, og vejrtrækningen blev anderledes. Så smurte vi ære på, og så var det fuldstændig tilbage igen. Og det er sådan en lille hjælper. Så på den måde virker den. Hvordan smører på? Jeg smører den bare direkte ufortyndet på lungeområdet og hals og sådan. Og man kan også få den i en roller, hvor den er fortyndet. Og der er også kokosolie, så I kan lave jeres egne blends. Eller en lille shush i hånden. Lidt kokosolie, en olie, og så kalder man det en bagerolie. Kokosolie har en anden molekylestruktur, det siger jeg til dig. Så den bliver længere tid på kroppen, så den kan man bruge, hvis man gerne vil have noget et lokalt sted. Hvor olierne er jo, altså de opløses i luften stort set lynhurtigt og forsvinder, så kan man sådan holde dem på forskellige områder. Derfor er kokosolien god at blende med. Og så den sidste, det er den her med sikkerhedslåget, som hedder Deep Blue, den I fik rundt som creme, der går ind og er smertelindrende. Den her olie skal man være lidt mindful med, den pletter helt vildt og skal ikke indtages. I kan blande den i lidt olie eller en helt naturlig parfumefri creme. Og så lave jeres egen Deep Blue, eller man kan købe den der Deep Blue på tube. Det her sæt koster sådan omkring 1000 kroner, og så kommer der moms oveni, så jeg tror, at det ikke 1300, de plejer at ende på. Isolde startede med det her sæt i en udgave, i den store udgave. Så der er 10 olier i den store udgave, eller 10 af de små, og så i det store sæt er der også en diffuser. Har vi den med, den der pedal?
Det vil i alle taskerne. Så det er et spørgsmål selvfølgelig om økonomi. Har man lyst til bare... Ja, den der. Har man lyst... Har de lavet om? Alright. Så ikke sådan en, men en diffuser. Det ser I på nettet. Så det er et spørgsmål om, vil jeg have meget eller lidt olie ved at have en diffuser med. Den store pakke er den bedre deal, men det er også den højere pris. Så det er sådan, hvordan jeres hjerne er. Nogle kan bedst lide de der engroskøb, og andre kan bedst lide det billige slagtilbud. Så det er sådan, de har gennemtænkt det. Så der er også en børnepakke, man kan starte med. Det fineste sæt, det her er Bellas sæt, så det er sådan rigtig godt i brug. En lille taske, som man kan have i sin skoletaske. Og så er der sådan nogle små karabiner på, som gør, at man kan hænge dem i tøjet eller i tasken og sådan være lidt børneagtig omkring det, hvis man er voksen. Jeg bruger mange af de her. Jeg bruger dem altså uden karabiner, så jeg kører sådan voksen versionen, så er den bare et hvidt låg på. Man plejer at sige, at de skal være 6 år plus. Jeg synes, de får det på lige så snart de er født, men det er sådan, jeg vil gøre det. Min nevø bruger dem, han er 3, og min niece blev født november sidste år. Hun fik frankincense på fontanellen, da hun ankom, og lidt lavendel. Og nu bruger hun børnekittet, ikke selv, men sidder og leger med det, og snart vil hun lære at rulle sig. Storm, han gjorde meget af det, han rullede alle sine bamser først, før han kom olie på sig selv. Og det er jo det her med at lære at være omsorgsfuld, og sådan den der farrolle, han engang skal lande i. Så børnene har Stronger. Det er deres en guard, der er rose i. Så den bruger man lige så snart, der er det mindste kvæk, eller nys, eller hosten, eller prosten, så kører man Stronger på rygsøjlen og under fødderne. Og så ved de, at nu skal de lige sådan løftes lidt i vibe og være stærkere i virkeligheden. Kommer, det er til, når de skal sove, eller den her ulve-team, tror jeg, må man kalde det stadig. Det kaldte vi det i hvert fald, dengang jeg havde små ulvebørn. Hvor de lige skal calm down. Det er egentlig det, der er pointen. Jeg elsker den under fødderne, inden jeg skal sove. Det er lavendel og kamomille. Det bliver ikke ret meget bedre for mig. Det er sådan en af mine yndlingsblends, og den virker på mig og giver den her nærende, uforstyrrede søvn. Dinker bruger jeg, hvis jeg skal aflevere et eller andet til min revisor, og jeg har brug for at tænke klart, og jeg ikke kan gå intuitivt helt til det, men det er noget med et bilag, der skal passe, og en tal, der skal passe, og sådan noget. Så bruger jeg den her på tændingerne. Den giver sådan en klar hjerne. Børnene vil bruge den, når de skal lave lektier, eller når de skal møde op mandag morgen og tænker, kæft, det bliver en lang dag. Ikke? Så til test og alt, hvad der er, der har mine piger den fremme. Steady er groundende til de ængstlige børn. De børn, der ikke rigtig kan lide at blive afleveret i institutionen, eller bare er bange for Emil fra 6., der er Steady sådan en fuldstændig groundende effekt. Jeg bruger den, inden jeg skal shoppe med mine piger. Jeg har 2 ekstroverte piger, der elsker at shoppe. Jeg er introvert, jeg er til online shopping. Hader at snakke med personale. Hader at svare på, at de her pænest, eller at de her pænest, skal jeg tage dem i den hvide og også i den grønne. Og skulle vi ikke prøve bikini, nu vi er i gang? Og så til sidst, så er jeg sådan helt, lad være. Så der bruger jeg Steady og også Copaiba. Når det er rigtig slemt, så sidder jeg sådan på bunden af et prøverum, og Alvia, hun er sådan, mor, er det Copaiba nu? Ja, okay, vi spiser nu. Og så går vi hjem. Og så har jeg lært hende at shoppe med sine veninder. Hun er 15. Jeg tænker, det kan man godt finde ud af, når man er. Og så mobile pærer jeg. Så jeg sidder hjemme i mit soveværelse. Jeg har noget i diffuseren. Ser et eller andet hyggeligt og eller arbejder. Og så kommer der en anmodning. Så spørger jeg, hvad er vi ude i? Så siger hun, det og det. Det er altid helt afgørende og meget vigtigt. Så vurderer jeg, er det et mobile pay, eller er det en afvisning? Har I prøvet det som møde at afvise en anmodning på mobile pay? Ja. Og så tager hun et screenshot af det og lægger det på Snapchat og siger, det er en af de her dage, hvor man bliver afvist på mobile pay. Og så tager hun en eller anden blanding selv. Og andre gange, så er det en god dag. Og så kan I se igen, det er ære, de hellige ja'er og nej'er. Alvia elsker at shoppe, jeg er til online shopping. Okay, så kører vi mobile pay. Ikke? Så det er sådan den måde, man lander i det på. Brave plejer jeg at bruge på hjertet. Orange, der er et lille hjerte på, den giver mod. Så voksne kan også have brug for mod. Kim Larsen sagde, at vi voksne kan også være bange. Så til alle de steder, hvor I skal ud af komfortzonen. Og for børnene er det jo det her med, at der er meget at være bange for i et børneliv. Nogle gange er det, inden man skal sove. Andre gange er det, min dansklærer er simpelthen for skrab. Og alle de her ting. Emil fra 6. og alt det her. Den sidste er Rescuer. Det er børnenes alternativ til Deep Blue-cremen, I fik rundt. Så den er til børnenes vedkommende god til
vokseværk, og jeg har hoppet på trampolin i 3 timer til en fødselsdag, og jeg tænkte ikke over det, så nu har jeg bare helt krops ondt, eller jeg har fået et blåt mærke, eller jeg er bare sådan lidt øm-agtig. Jeg bruger aldrig Rescuer selv, der bruger jeg Deep Blue, men den kan virkelig noget fint til de her vokseværksperioder. Og ellers så, jeg har ikke andre startsæt med. I går havde jeg sådan en prins med, de er også lost et eller andet sted, ikke? Så dem må vi finde på nettet måske. Men når I... Okay, jeg så kan vise det. Men der er forskellige sæt, og fordi det er et amerikansk kit, er der også et Every Oil kit, så det kan man også købe. Det koster 16.000, så man kan sådan starte blidt op, eller give den fuldstændig all-in gas. Ja? Kan man købe olierne bare enkeltvis? Ja. Så det, man kan gøre, det er, at man enten køber... Altså, hvis man melder sig ind i netværket, så koster det 25 euro for at blive medlem. Det er sådan en indkøbsforening, og så kan man købe en enkelt lavendel, eller hvad man vil have. Man kan også sige, at jeg vil ikke være med i netværket, så køber man retail, så det vil sige, at der kommer 25% oveni. Hvis I bliver en del af netværket, så kommer I med i min gruppe på Facebook også, hvor I kan stille alle spørgsmålene om olierne. Mit mentorforløb fra 2019 ligger derinde som video. Vi har tapping, mundtlige tapping og zooms, snakke, og der kan man hele tiden skrive, hvad var det, den skulle bruges til. Jeg har fået en fodvorte, hvad var det med det? Og så det er sådan netværkstanken. Det er et meget sådan abundant univers, hvor meget er gratis. Altså min mentoring er gratis. En gang kostede den x antal tusind i timen, og meget bliver lagt ind gratis. Mia Poulsen er med, som laver et businessforløb til de af jer, der gerne vil have det ind i jeres business. Så det er sådan, det fungerer. Skal jeg lige se her. Så man kan starte med en startpakke, eller bare et par enkelte olier. Og alt er lige godt, hvis man kan sige det sådan. Så er der også følelsesolierne. Det er ikke et enrollment kit længere, men man kan få de 6 følelsesolier i sådan nogle her 5 ml. Så vi har, talt om console og forgive. Console var til sorg, og forgive var til vrede. Så er der cheer. Ja, cheer herovre. Og så er der peace, som giver ro. Cheer giver glæde. Og så er der de her 2 i følelsessættet, passion og motivate. Passion giver passion, så det er til de af jer, der har ikke rigtig sådan kontakt til længere. Hvad kan jeg lide? Hvad er sjovt? Hvem er jeg? Hvad var det, jeg lavede en gang? Og hvad hed jeg? Og hvorfor var det sjovt? Motivate er til de negative valg. Dybest set. Kan I se det med den viden, I har nu? Når vi har brug for motivation, så er det jo egentlig, fordi vi skal peppes op til at gøre noget, vi ikke har lyst til. Altså, Elvira skal ikke bruge motivate inden en hot girl sommer. Forstår I? Så motivate er til de negative valg. På sigt, så bliver man bedre til at uddelegere dem eller eliminere dem, men nogle gange kan det være rart at tage dem på. Igen for mig vil det være sådan en revisormøde. Motivate, og så ind, I godt hører, det er ikke lige sådan min branche, den der branche. Har du bilag på det? Og, det kan man ikke trække fra. Og min kreativitet, den er sådan, så bliver jeg Egon Olsen. Så skal jeg have kardemommen, når jeg kommer hjem, forgive, inden har jeg motivate på. Så der er jeg ikke helt Gandhi-agtig endnu og Buddha-agtig, når vi skal have de der møder. Billag i sig selv, at de skal være nummereret, jeg er sådan, det er jo plat. Altså, jeg har købt noget, jeg har solgt noget, alt er godt, og jeg betaler skat. Og de vil jo godt have, det er sådan lidt en vis ordentlighed i den branche. Så det er et sæt, man også kan købe. Det er ikke et sæt, de fleste starter med, fordi det er ikke et startsæt, men det er et, de fleste ender med at købe på sigt. Enten en enkelt olie om måneden, eller hele følelsessættet sammen. Så det sidste, jeg skal sige, inden jeg lige siger, hvordan I køber, det er, at når man går i gang med noget nyt, når man går fra en energi til en anden energi, her er I, og her vil I gerne hen. Så det her space imellem nu og whenever, Det er sådan det kan være et krydstogt over Atlanten, det kan være en lille tur ned til Netto, eller det kan være sådan en tur til Bornholm-agtigt. Når man skal ud på den rejse, hvis ønsket herover er uden for komfortzonen, så hele den her rejse uden for komfortzonen. Og jo længere ud man kommer sådan i midten mellem no longer og not yet, kender I det sted? Sådan midt på søen. Man ved, hvad der var engang, det er ikke aktuelt længere. Man ved ikke, hvad det er, der bliver aktuelt. Man sidder bare lost at sige imellem noget, no longer and not yet. Der har man den vildeste dissonans. Man kan få lidt kvalme, der er lidt bølgegang, og man ved ikke, hvem man er, og det hele er bare sådan halv eller helt irriterende. Det er det samme, vi vil opleve på olierejsen.
at I vil opleve, at noget rejser sig, noget I troede, I har ikke haft forkølelsesår i mange år, nu får I tre hernede på underlæben. Blister havde jeg ikke haft i mange år, jeg fik fem ind i munden. Nogen får akne igen, og nogen får dit og dat. Så det er sådan det der rusk og rav, der er ude på søen. Og det er den der dissonans fra en kanal til en anden. Mine børn er til Spotify, men i gamle dage, da jeg levede i 80'erne, der kunne man på en radio sådan, skrue fra P1 til P2, og så den der, det var, kan I ikke huske det? Og så kom man til den der kanal, man gerne ville høre. Mine børn, de er sådan, okay, så var du virkelig gammel, mor. Ja. Det er dissonant. Det er støj, og det er egentlig disharmoni, og en klang til en anden klang, og i den der mellemlægningstid kommer man ind i dissonans. Jeg plejer at sige, at dissonans skal ikke dyrkes. Der bruger vi bare olierne, Peace, Copaiba, nogle af de lavendelagtige, Serenity-agtige. Vi skal tage ansvar, og vi skal handle, og vi skal stå stærkt i orkanens øje og have den der energi af, I can do this. Inden for ernæring kalder man den periode en detox. Man har festet og drukket Cola Zero og spist Doritos, og nu skal man i gang med noget andet, så får kroppen sådan en tid til at rense ud og slippe alt det halløje, der var. Jeg var igennem sådan en helt teenageperiode igen med bumser, jeg ikke har haft i mange, mange år. Det var Doritos, tror jeg, halvdelen af dem, og cola den anden halvdel. Og nu har jeg dem ikke overhovedet endnu, eller i dag, eller whatever. Inden for spiritualiteten kalder man den fase en udrensningsproces. Det gør man også inden for numerologien, når man går fra et navn til et andet navn. Det er også bare frekvenser. Og inden for homeopatien kalder man det en førstegangsforværing. Det har I sikkert hørt det udtryk, at man havde et eller andet udfordring, så tog man noget homeopati, så blev alt værre, og homeopaten var smilende og sød og sagde, det fikser vi, og så bliver det helt godt igen, agte. Så det er også sådan, olierne virker. Det er sjældent, hvis ikke aldrig allergi, i min optik. Så der er nogen, der siger, jeg kan ikke tåle olierne og dit og dat. Jeg vil sige, at det altid er lidt modstand. Modstand på noget, der skal op og ud. Modstand på dissonans. Og jeg plejer bare at sige altid, hold en pause fra de olier, der giver den her allergiske reaktion. Kig på, skal du have en bagerolie? Er det nogle olier, du skal slet ikke bruge, og hvordan og hvorledes? Mange af dem, der holder pause, kan efter kort tid faktisk igen begynde at anvende olierne. Så allergi opererer jeg ikke rigtig med. Det er sådan en anden. Det er sådan en af det, i min optik, lægerne siger, når de ikke rigtig ved, hvad det er. Så er du allergisk, og vi kan lige lave en priktest, og nu er du allergisk for 20 ting. Før troede vi, det var 6 ting. Og i virkeligheden kan olierne faktisk sådan ruske op i det hele, så man kan tåle det hele. I køber, altså det fungerer sådan, at I køber den, der har inviteret jer i dag. Det er oplagt, det enten er, nu skal jeg huske, jeg har lært, at du hedder Soja, og det kan jeg, fordi vi fik sushi i går, og du sagde, at jeg skulle tænke på sushi. Så Soja har inviteret mange af jer. Og Isolde har også inviteret nogen. Det kan også være, at I er kommet på grund af mig, af mit nyhedsbrev, eller I har hørt om mig, så skriver I til mig. Så det er sådan, man gør i network marketing, at den, der ligesom har været inde og har inviteret, det er den, man kontakter og signer op hos. Jeg gør det, at jeg har en telefonsamtale med nogen, og andre, der ikke gider at snakke, dem sender jeg mails om, hvordan signer du op, tryk her, klik her, og I gør sikkert noget af det samme. De helt ekstroverte på mit team, hvad tror I, de gør? De mødes til kaffe. Det gør du. Ja, det er klart. Ja. Så I tager lige en kaffe på Utzon eller et eller andet, og så er det skide hyggeligt, at I går i shoppen bagefter, og alt er godt. Og man kan sign up on the spot også. Ja, du er også aspirandør og alt det der. Så det, igen, man kan få lov til at gøre det fuldstændig, som man vil. Jeg arbejder helst hjemme fra mit soveværelse, enten telefon eller mail. Jeg kan egentlig bedst lide mail, men jeg er okay med en lille telefonsnak, hvis det skal være. Så siger man, at jeg vil gerne sign up, og så får man en PDF med de forskellige startpakker, der er, og man får den der snak om, du kan også bare betale 25 €, købe en lavendel eller en copaiba eller hvad du vil. Så kommer man ind i netværket, kommer ind på Facebook. Er man kunde, så behøver man ikke købe mere eller fast. Så køber man, når man har lyst og når man gerne vil. Hos doTERRA er der månedens gratis olie, så hvis man køber for 125 pv, der svarer til 125 €, får man en gratis olie hver måned. Det hyper vi fuldstændig alle sammen ved at tisse i bukserne. Mange gange er det sådan en LTO, Limited Time Offer, LTO, ja, som ikke kan fås på andre tider, så man får kun den ene begrænsede olie. Andre gange så er det bare en hyggelig olie, som man får med ved at købe der, men det er ikke noget, man skal. Men det er et amerikansk firma, der har forstand på markedsføring og salg, så de har helt styr på, hvordan man får folk til at tage kortet op af lommen. Det skal I virkelig ikke være i tvivl om.
Så er der hele forretningsdelen. Jeg snakker meget lidt om den, og de af jer, der har lyst til at høre mere, I kommer bare op til sidst, så kan I høre mere om det. Men det er oplagt til de af jer, der er terapeuter eller selvstændige, eller på en eller anden måde arbejder med mennesker ofte. Og som for jer vil det være smart at have en ekstra ben i jeres firma. Jeg kalder det bygger. Hos doTERRA kalder de det for Wellness Advocate. Her kommer der et krav om, at man hver måned køber for det, der svarer til ca. 1.300 kroner. Og i starten tænker man, wow, jeg kan jo slet ikke bruge alle de olier. Men det kan man, når man forelsker sig i universet. I kan trække beløbet fra i skat og i moms, hvis I er momset, og i lønsumstyper, så kan I ikke. I må sælge de olier eller produkter, I køber, og I må bruge dem til eget behov. Jeg bruger for meget mere end det, fordi vi er fem hjemme hos os, og alle bruger olier til et eller andet. Vi er på kosttilskud, og vi bruger shampooen, vi bruger vaskemidlet, jeg bruger alle deres hudplejeserier, vi har håndsæbe, så vi har sådan et stort doTERRA-hus. Og alt, hvad vi handlede i magasin og Matas og Helsekosten og whatever Netto, det er nu samlet bare hos doTERRA. Så egentlig, når man sætter alt det sammen i en husholdning, også rengøring, så kan man faktisk godt komme op og bruge de der 1.300. Men det er kun, hvis man vil bygge. Nogle er skide gode til at bygge, jeg er en af dem. Jeg har altid haft flair for business og penge, så efter et halvt år tjente jeg 100.000 om måneden på doTERRA alene. Og det var nemt, og det var sjovt, og jeg hygger mig helt vildt med det. Det er ikke alle, der gør det. Der er nogen, der har gjort det hurtigere end mig. Der er også mange, der aldrig når dertil. Mange får deres produkter betalt. Det synes de er mega fedt. At de tjener 1.300, så bruger de dem på deres LRP, kalder vi det, et månedligt køb. Nogen får et tilskud til en husleje eller en bil eller et eller andet. Min søster har lige fået sit andet barn, så hun får 15.000, det der svarer til dagpenge. Hun græd i flere uger over, hvor fedt det var ikke at skulle ned og lave pastatårn på dagpengekontoret og bare kunne få de der doTERRA-penge. Når hun er færdig med sin anden barsel, så vil hun gå mere sådan aktivt ind og bygge sig videre end derfra, hvor jeg har bygget hende op til. Min gode veninde, Anne Heiselberg, ligger på omkring 30.000 og behøver ikke at arbejde, så hun gør det kun, når hun har lyst at lave lidt Zoom med mig og på den måde. Så afhængig af, hvor gode I er til business, hvordan jeres mindset ser ud, hvordan I har det med økonomi, så vil det være en fed rejse. Jeg er pisse dygtig til at arbejde med business og penge. Jeg kan lære jer en ting eller to, og det er et fedt supplement til enhver forretning. Det er simpelthen sådan lige fod i, hvad hedder det, handske, det hedder det ikke. Fod i hose, hånd i handske. Ja, agtigt. Ja, du vil spørge om noget. Hvordan lærer du så også de der business? Ja, så hvad hedder det? En gang før corona havde jeg byggedage, hvor vi mødtes live. Nu mødes vi en gang om måneden på Zoom. Det fungerer pissegodt. Og så snakker jeg lidt, der er tid til spørgsmål, og Anne tapper. Og så laver vi altid sådan en dyb tapping på det, der rører sig, og det udfordring er den måned. Så har jeg lavet en video om at bygge på 2 timer, hvor man faktisk kommer virkelig langt. Jeg er god til at sige meget på kort tid, så på den måde kan man forstå strategien. Når man så skal til at bygge sin egen organisation op, så sender man mig bare en sms, så siger jeg, sæt hende der, gør det. Det er sådan meget nemt og hurtigt. Nej, nej, så I signer op hos den, der har inviteret jer, og uanset om det er soja, eller det er Isolde, så kommer I på mit team, og I kan altid kontakte mig på Messenger og mail. Og jeg er meget hurtig, jeg svarer altid lynhurtigt. Det er fordi, jeg sidder i min seng hele tiden, så klart, så kan jeg svare på alle de der ting. Jeg skal sige, at dem, der kommer med på det her team, hvis de gerne vil bygge, så kommer de jo også med på det team. Ja, prøv at sige det igen. Ja. Hvis de bygger, ja. Ja, det er en god pointe, at alle dem, I inviterer, eller man kalder det enroller i netværket, de kommer også på teamet. Og I kan, altså den e-bog, som I kan få i dag, den kan I også give til jeres kommende kunder og sige, du kan få en e-bog, du kan få det her mentorforløb, så I kan sælge det. I kan egentlig sælge mig ind, eller I solgte ind, eller en eller anden ind, og så egentlig uden at bidrage en skid selv. Forstår I, hvad jeg mener? Det er en guldgruppe, man egentlig siger ja til, for slet ikke at tale om olierne. Ikke? Så det, ja. Nu må... Skal det ikke være meget ekstrovert? Altså, jeg er den vildeste introverte private type. Det har virkelig ikke afholdt mig fra noget, men jeg har også lært at rokke min essens. Jeg har lært, at jeg skal ikke til kaffemøde på Utzon. Ja. Det, man skal, det er, at man skal netværke.
Og det kan man jo gøre på mange måder. Så hvis man har noget med intimitet eller nærvær, eller det at netværke er udfordrende, så er det det første, der kommer til at blive kigget på. Jeg har også mange, der har udfordring med salg. I kunne godt være nogle af dem. Altså det her med, at, at sælge er beskidt, eller at network marketing er beskidt, og så tapper vi på det. Min fætter sagde, at det var et pyramidefirma, så tapper vi på det. Jeg blev ked af det, fordi jeg ikke turde at sælge, så tapper vi på det. Så uanset hvad der er i jer, så er det det, I bringer ind i managen, når I starter, og så er det det, vi kigger på, det der, vi starter. Og hvor hurtigt I er til at slippe det, jo hurtigere får I succes med olierne. Elena, som signede, eller hun signede ikke mig op, det gjorde Maj Larsen fra Herning. En af mine, hun var på en af mine kurser og blev en rigtig tæt relation. Både Elena og mig er kendt for at sige, at man skal bare ikke give op. Man skal egentlig bare møde op og bruge en olie, tappe og arbejde sig igennem alle de der ting, der er. Men det er klart, hvis I har udfordringer inden for penge og business, så er det ikke pift olie, og så er I kørende. Så er det sådan lidt arbejde med det. Ja? Så det vil sige, at man kan godt, hvis man er sejnet op i en, og så vælger efter noget tid, når man får noget erfaring, og så vil man være bygger. Ja. Så det kan man godt gøre. Ja, så hvis du starter som kunde, så kan du opgradere, og det er gratis. Jeg placerer kunder og bygger forskellige steder i træet, så jeg plejer at sige, inden de første 14 dage eller efter 3 måneder, der kan man opgradere, og så kan man blive flyttet hen til en byggerplads. Og det eneste, man så committer sig til der, det er at købe fast for de 1300 kroner. Det er ikke sådan noget med, at jeg eller nogle af pigerne ringer til jer hver mandag og siger, jeg skal lige høre, har du fundet træ, fordi det er mandag, og vi skal bygge, og det er slet ikke sådan. Så det er egentlig jeres egen rejse, og I kører jeres LRP, og så spørger I, når I har brug for noget, og så er vi der. Og ellers så lader vi jer være med jeres olier og jeres dit og dut og dat. Hvad så, hvis man vælger at sige, at det fungerer egentlig? Ja, så sender man en mail til mig eller den, der har signet op, og siger, jeg vil gerne lukke min LRP. Okay. Eller, jeg gider ikke købe for 1300, jeg vil bare gerne købe for 350. Og så er man ude. Og så gør vi ofte det, hvis man har en, altså hvis man har en god plads, så siger man jo ikke op, for så tjener man penge. Men ofte så gør vi det, hvis der er blevet bygget lidt, så laver vi det, der hedder en transfer. Så den nye kommer ind, og den anden bliver kunde. Så det er super nemt at løse. Der er ikke nogen binding 3 måneder eller 6 måneder, det er ikke en bogklub og alle de der ting. Men hvis I bliver bygger, så kommer der en pakke hver måned, men I bestemmer, hvad der er i den. Så I siger, i den her måned vil jeg have en tandpasta, en copaiba, en whatever, og så er det det. Spørgsmål? Om det hele eller noget? Nej? Prøv lige at vende jer til jeres sidemarker eller en ny, og så sig, hvorfor skulle jeg egentlig høre alt det her i dag? Vi ved ikke, hvad I har hørt, men hvorfor skulle jeg høre det? Så I kan også lige sige, jeg har hørt lige kort, og så hvorfor skulle jeg høre det? 2 minutter per mand. Så... Isolde Asprandør, hun bad mig lige korrigere prisen. Det er, altså i doTERRA regner vi med 150 PV. En PV svarer cirka til en euro. Det svarer nogle gange til 1300 kroner, andre gange kan det komme op på 1500. Det er fordi, at for eksempel LLV koster 100 euro, men den svarer til 65 PV. Forstår I det? Så den bliver sådan, man skal have mere af det, hvis man vælger den. Hvorimod, hvis man tager rene olier, så er PV og euro ret tæt på hinanden. Så Isolde siger, at det er meget dumt at sige til folk, at det koster det, og så bliver det lidt dyrere, og det er rigtigt. Så nu ved I det. At, ja, det er point value, så det er doTERRAs valuta. Så det svarer lidt til en doTERRA euro eller dollar. Eller. Så når man kommer ind i det her univers, så taler man nærmest kun i PV. Og alle kan forstå, hvad man siger, når den koster x antal PV, så man er med på det. For jer er det sådan lidt uller plus. Ja, ja. Jeg glemte også at sige, at for de der 150 PV holder vi det til, der får man i det øjeblik, man signer op, en hjemmeside i hjemmesiden med en shop, så man får sit eget ID-nummer, man kan sende til andre, og så kan de allerede gå ind og shoppe, og man kan tjene penge allerede samme dag. Måden, man får honorar på, er vanvittig. Der er 5 veje. Jeg har lavet en video om det, fordi det er ikke bare en lønseddel, man får ind ad døren. Det, er sådan, det kræver lidt thinker i starten. Noget er fast start, noget er bonus, noget er rank og leadership, dit og dut og dat. Så det er også noget, man skal lære at sætte sig ind i. Så man får shop hjemmeside, man får dansk kundeservice. De er de sødeste, jeg nogensinde har mødt. De sidder alle sammen i Utah, er amerikanere. Og så den danske kundeservice er dansk-amerikaner.
Nogle af dem, de taler sådan her, og man kan næsten ikke forstå, hvad de siger. Og det er sådan virkelig tænd, når man får en af dem. Og så er der Jens, han er pissesød, og det er de alle er søde. Jens er bare virkelig god til dansk, og han ved, hvad Ringkøbing er, han kan sige kaffeklub, og han er bare sådan virkelig, han forstår alt på dansk. Nogle gange, hvis jeg har travlt, så siger jeg attention Jens, fordi jeg vil altså gerne have svar af Jens, og ikke sådan, ja, yeah, det kan vi sagtens gøre der, Christine. Så det er på den måde, det fungerer. Men det er super sødt, det sidder i sådan en kæmpe glasbygning, og der er også folk, der taler spansk, og der er det den britiske kundeservice, så er det en brite, man får, og det er super sødt. Det gør jo, at man kan arbejde fra sin computer, og man egentlig laver et salg, og hvis der så er det mindste, så er det nogle andre, der tager sig af det. Så I skal ikke returnere ting, I skal ikke brokke over, at diffuseren ikke virkede, og I skal have en ny. Og jeg startede min karriere med at sælge CD'er og DVD'er, som vi sendte til folk. Det var sådan en Tone Production i, var det Frederikshavn, Mads, måske? Ja, tryk det selv. Og så hvis der var et lille ris, så var det os, der skulle sende det. Og bare det nu, vi begyndte at få en fysisk bog, det er altså noget af en opgave, det der med. Jeg var ikke hjemme, da Dave kom, og nu er den returneret, og masserne er sådan, la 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 la. Det sker ikke hos Doterra, fordi det er Jens, der skal høre på det der med alle de der ting. De sørger for lageret. Vanvittigt fantastisk, man ikke skal have 30.000 olier hjemme hos sig selv, men at folk køber dem, og de bliver sendt fra Holland og Polen. Der er nogen, der sørger for produktudvikling, nye olier. Som jeg sagde, er de vildt gode til salg og markedsføring og branding og nye deals. Hver måned er der noget nyt. Jeg elsker nyt. Jeg ville dø, hvis det var det samme hver måned. Hver måned er det noget helt nyt. I den her måned, der er vi ved at tisse i bukserne alle sammen over Citrus Bloom. Den kan I lige dufte til på vejen ud. Ja, den der. Ja. Jeg tror, jeg tager den her. Så den her er en body wash med en blanding af citrusfrugter og så blomster, magnolia og lavendel og alt muligt. Den dufter fuldstændig fabelagtig. Så den kan kun fås i den her måned. Folk er helt op at køre over det, og så forsvinder det, så skal vi have en lang snak, hvor vi alle sammen finder konsol frem og siger, hvorfor er citrusblom ikke længere i shoppen og alle de her ting. Det elsker jeg. Det synes jeg er hyggeligt. Det giver lidt drama og lidt innovation og lidt, vi skal slå til, og nu er det nu, og så føler jeg, at jeg sådan helt lever og er helt op at køre, så det kan jeg rigtig godt lide. Så, og så får man som sagt mig og alle de her andre dygtige folk, så det skulle jeg lige have sagt. Og så I skal beslutte jer for, om I helt vil gå hjem og sige, at det var en hyggelig søndag, og jeg vil ikke have mere. Eller om I siger, at jeg vil bare gerne være kunde og være lidt uforpligtet omkring det at have noget til mig selv. Eller om I siger, at jeg vil egentlig gerne prøve, om jeg kan få det her til at blive enten min karriere, som det er for mit vedkommende, eller en gren i min karriere. Og Doterra kan ligesom levere alle de ønsker, der er til det. Så det er egentlig det, jeg havde til jer i dag. Jeg plejer at slutte af med, at alle siger et ord. Egentlig helt kort, I kan ikke dumpe, der kommer ingen eksamen. Det er egentlig, hvordan har det været? Hvad tager jeg med mig i dag? Et ord. Så du starte? Ja, det var det, jeg forfra. Nej. Hovedpinefri. Ja. Altså, det er et ønske eller et håb, eller noget, du landede i dag. Det der er ja. Fedt. Hovedpinefri, den er god. Ja, tager du sige noget? Ja, spændende. Spændende. Og som jeg altid siger, når jeg er i Jylland, jeg har lært, at det er et kompliment. Ja, det er. Og det er interessant også. I København til jeg så en ting, hvis man siger spændende, interessant, så har det været en virkelig dårlig date. Hvordan var det en date, om den var spændende? Ja, okay. Så var den sådan lidt... Ja, ja. Så jeg er helt ro. Fedt. Dejligt. Åben for nye muligheder. Ja, jeg plejer at sige, det er et hashtag, åben for nye muligheder. Fint, dejligt. Wow, fedt. Stimuleret. Ja, du skal lige hjem og have en god pejve, ikke? Nysgerrig, dejligt. Ro, fedt. Der. Nytænkning. Jeg vil så sige interessant. Interessant, ja. Jeg er opløftet. Opløftet, ja. Dejligt. Vi har faktisk forvirret. Forvirret, fedt. Det er okay. Ja. Så hvis du har brug for noget, svar på noget, så spørger du, ellers sender du en mail, eller ellers nyder du bare at være forvirret. Fedt. Du skal bare lande, og fedt. Nysgerrig. I flow. Dejligt. Hashtag i flow. Nu har jeg lige lavet lidt rod her i min jomfru her. Nu gør jeg lige, hvad gør jeg lige? Jeg siger der. Hyggeligt. Dejligt. Givende. Så siger jeg der. Nysgerrig. Åben. Bare på. Jeg vil ikke lige, hvad jeg skal sige.
Hashtag åben, hashtag bare prøv, hashtag jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sige det. Ja. Ny indsigt. Ny indsigt, hashtag ny indsigt. Inspirerende. Dejligt, den er også spændende, interessant og inspirerende. Smukt. Smukt, dejligt. Bekræftet. Hashtag bekræftet i rigtige valg. Hashtag bekræftet i rigtige valg, dejligt. Du skal lige komme op og kramme mig, inden du går, fordi vi nåede slet ikke at lige sige hej. Der. Nysgerrig. Øjenåbne. Øjenåbne, dejligt. En begyndelse. En begyndelse, hashtag en begyndelse. 19 år, det er meget godt, ikke? Livsbekræftende. Hashtag træt på den gode måde. Du skal også hjem og lige... Ja, fedt. Har jeg glemt nogen her i gruppen? Nej. Madsen? En god 10 olier. En god 10 olierdag. De er altid forskellige. Bella, du vil ikke sige noget i dag, vel? Nope. Isolde? Hashtag genialt. Hashtag tilbage til naturen. Hashtag genialt. Hashtag tilbage til naturen. Fedt. Det er sådan virkelig også... Jeg skulle have stået herhenne. Det er ikke sådan det mest optimale. Da jeg så det, tænkte jeg også, wow. Wow, især derovre også. Ikke? Wow. Jeg plejer at gå med det, der er. Og nu er det i hvert fald kommet virkelig på video med den baggrund. Den der vil være ret genial. Ikke? Mm. Sikkert ikke for Mads. Du havde... Ja, det er det. Ja, lys må ikke komme ind af vinduerne og alt det der. Ja. Ja. I er søde. Det gør alle. Og så er der mig. Ja. Vil du sige noget, så? Jamen, inspireret. Inspireret? Ja. Dejligt. Mere inspireret. Mere inspireret, ja. Dejligt. Jeg er bare glad. Jeg er også træt. Lidt nervøs for, at jeg nu skal på Molslinjen 6:45. Jeg skal lige forbi Swammer King. Kender I den? Nede i Aarhus Midtby. Er I slet ikke fra Aarhus? Jo. Kender I ikke? Det er byens... Du kender den. Ingen gang. Hedder den ikke Swammer King? Jo. Så Hotel Royal, og så Magasin, og så lige overfor er der Swammer King. Det er ubetinget de bedste falafel, jeg har fået hele mit liv. Så når jeg er i Aarhus, så kører jeg derind, eller Mads kører, og jeg går derind. Og så sidder vi med den på Molslinjen uden maske. Så det glæder jeg mig til. Skråstreg er lettere nervøs overfor. Jeg har en plan for, hvordan det skal lykkes. Så glæder jeg mig til at komme hjem til Nødebro og lige lande, men... Hold da op, hvor er det hyggeligt at være ude, og den her gang har det været Åbybro, Aalborg og nu Aarhus. Og på middagdagen bliver jeg altid sådan lidt træt og sur, og jeg er sådan, ej, og hvorfor, og alt muligt. Og så når jeg når til søndag aften, så er jeg sådan, fuck, wow, og det her skal jeg gøre altid, og hvor er det hyggeligt. Og så sådan er jeg lige nu. Det kender I, det der kvindeliv med, at det er lort, det er godt, nu bliver det godt igen, nu er det lort. Ja. Så træt, men glad, tror jeg, var mine to ord efter en lang snak. Tak fordi I kom. Det var så hyggeligt at se jer. Kom og spørg, hvis der er noget. Ellers så går I bare roligt og sikkert hjem og, ja, og lander. Ha' det godt. Tak.